Jeg vil sige tak, fordi I har inviteret mig. Det er jo et vigtigt emne, udsatte mennesker, og det er en vigtig politik, som vi her står for. Som man kan se, så har jeg sat nogle titler på. Den vigtigste titel i det her er faktisk mønsterbrydertitlen. At advokattitlen er på, er sådan set bare for at underbygge. Jeg har altid haft den samme holdning, men det er for at underbygge, at den holdning, jeg har, den sådan set også, nu har jeg været advokat, og så er der nogen, der lytter på det, jeg har at sige. Jeg siger det samme, som jeg har gjort. Så er jeg foredragsholder, jeg står jo her, fordi jeg skal klæde Danmark på. Jeg har nogle skarpe holdninger, og jeg synes, et eller andet sted, så når man har nogle, man ikke kan holde sin kæft, som jeg ikke kan, så kan man lige slå på ud, og så bruge det anvendeligt. Så er jeg debattør, fordi jeg optræder forskellige steder, blandt andet radioen, hver gang der er nogle ting, som jeg mener, kan konkurrere imod, så og de spørger mig, så siger jeg ja tak. Det kan godt blive lidt vanskeligt at få kalenderen til at hænge sammen nogle gange, men det er jo vigtigt. Jeg har skrevet hør mig, se mig. Og det har jeg gjort, fordi det er et helt andet sted i mantra, jeg har haft siden jeg var barn. Jeg har været meget udadreagerende i min opvækst på baggrund af de ting, jeg har været igennem. Det var faktisk, og jeg har altid talt meget højt. Og da jeg var teenager, der var der nogen, som mente, at jeg måtte have en hørefejl. Så der var min høre, som var fejl et eller andet, for jeg råbte altid så højt. Så jeg tog det. Ja. Ja, og så de mente jo, at jeg var noget galt med min hørelse, fordi jeg altid taler så højt, og jeg kom ned til ørelægen og sagde, at jeg må undersøge min øre. Jeg råber og skriger og skaber mig. Og ørelægen kiggede mig i ørerne, og så sagde han, hvad du fejler ingenting. Det du fejler, det er hør mig, se mig, det er det du fejler. Så det var fint, så fik jeg en diagnose på det. Hvorfor kæmper jeg for de udsatte mennesker i Danmark? Det gør jeg, fordi der er virkelig meget at gøre på det her område her. Der er en masse lidende mennesker rundt omkring. Og ikke bare der lidende mennesker, vi har også nogle tal på det. 14.000 anbragte børn i Danmark, det er rigtig mange børn. Der er sikkert nogle af de 14.000 børn, som ikke behøvede at være anbragt, hvis man havde hjulpet familien. Der er sikkert også rigtig mange børn, som burde have været anbragt, men som ikke ligger i det. Ud af de 14.000, der er 2.000 så i udslusning eller efterværn, og det vil man så også høre, når jeg fortæller min historie, at det var noget, jeg i hvert fald ikke fik. Så har vi 2.000 børn, som bor og lever på krisecenter. 2.000 kvinder bor på krisecenter. 600.000 danskere lever i reelt misbrug. Jeg tror også måske, at jeg har været inde over alle de her ting. 8 børn dør hvert år som følge af vold i hjemmet. Det er rigtig meget, eller rigtig mange fra sit land. Og 25 kvinder dør af partnervold. Og hvor meget koster det så? Fordi som regel så plejer jeg at sige til folk, okay, hvis ikke vi kan tale om, at det er rigtig synd, og det er forfærdeligt for de her skæbner, fordi det er der mange, der er berøringsangst overfor, så lad os tale om, hvor meget det koster. For det koster rigtig mange penge. Det koster 100 milliarder om året på udsatte familier. 15 milliarder alene, de bruges så på børn, udsatte børn og unge. Det er rigtig, rigtig mange penge. Men hvis ikke vi sætter ind nu, så kan man sige, at al statistik viser jo, at når du brændt barn, så vokser du op, og ja, som brændt, så brænder du videre på dine egne børn, og hvis vi så tager Revi-familien, hvor der var 9 børn, hvis nu vi fik 9 børn hver, de børn, så kan vi selv regne ud, hvor hurtigt det kommer til at gå. De er altså i overtal. Og så sådan bare lige sammenligneligt, så har for 30 år siden brugt man så 5 milliarder om året, så kan vi jo se, at sådan forholdsmæssigt set, så bliver der i hvert fald brugt alt for mange penge i det. De kalder mig mønsterbryder, og det, med mønsterbrydertitlen, der følger der også et ansvar. Og det gør der, fordi det viser sig, at jeg har en pædagog fra min ungdomspension, jeg har gået på, som har arbejdet med det her i 22 år. Og hun siger til mig, at jeg er den eneste, der klarer mig godt. Og hvis man skal have sådan en succesrate i sit arbejde, så tror jeg på, at det kan blive svært at bevare gejsten. Jeg er født i 1980, det gør mig 32 år. Jeg kommer fra Esbjerg, og det er jo en rigtig vestjysk by. Jeg er stolt af at være esbjergenser, og I vil også kunne høre igennem den her time, jeg skal tale, at jeg er ærke-esbjergenser, og jeg gør rigtig meget ud af at virkelig bevare min dialekt. Særligt fordi mit arbejde, der giver det troværdighed. Det har jeg opdaget. Så blev jeg jurist på Aarhus Universitet i 2007, og på afslutningen af studiet der skal man jo skrive en afhandling, og jeg troede egentlig, at jeg skulle skrive om pant i virksomhedspant i konkurs. Det tænkte jeg, det var vigtigt. Men så var der en lektor fra Aarhus Universitet, som jeg havde talt lidt med, og hun mente, at det var meget vigtigt, at jeg et eller andet sted gik ind og behandlede den her anbringelsesreform, som var vedtaget i 2006.
Og det besluttede jeg mig for, at det ville jeg gøre, og indledningsvis var jeg et almindeligt speciale, men det viste sig jo, at der var så meget arbejde med, og jeg indhentede også aktindsigt i min egen sag, og behandlede den, så jeg udvidede det til et dobbelt speciale. Så blev jeg advokat i 2010, og jeg skal love for, at det ellers har kostet også mange kræfter med de ting, som man bøvler med som voksen, når man har været den barndom igennem og skal agere og navigere inden for advokatbranchen. Det er sådan noget med at have mange eller høje forventninger til sig selv, og et eller andet sted, så løber man faktisk livet af sig, indtil man finder ud af, at det er mig, det handler om, det er ikke de andre. Jeg arbejdede 5 år i erhvervs- og selskabsret, og det viser også lidt om, at jeg i en lang periode troede, at det var det vigtigste at arbejde med. Jeg skulle i hvert fald styre så meget udenom udsatte mennesker som overhovedet muligt, fordi det var jeg jo selv en del af. Og jeg arbejdede faktisk på et erhvervs- og selskabsretligt kontor frem til udgangen af 2011. Der læste jeg så Lisbeth Zornig Andersens bog, og jeg forlod mit job, jeg sagde mit job op, og så tog jeg en lederuddannelse og rejste til København med en kuffert pakket og skrev et brev til Lisbeth på 4 sider. Og det er så afstedkommet et samarbejde hende og jeg imellem. Vi kæmper begge for de socialt udsatte. I Lisbeths netværk, der kalder vi os selv under Danmarks jægersoldater. Det synes vi er rigtig flot til. Så ja, kort opsummeret, så bliver jeg advokat for huset Zornig med Lisbeth Zornig Andersen, og med det arbejde følger så, at man laver en hel masse arbejde for de her udsatte. Det er alt lige fra at gå i radioen og tale en masse om det til at holde foredrag, til i det hele taget bare have den tankegang, at vi skal have fremgang inden for det her område, fordi det sejler. Der er systemet, der klager os fuldstændig. Der sidder jeg med en tænketank, der hedder Social Innovationsforum, hvor vi har en masse projekter, som skal fremme udsatte menneskers rettigheder og vilkår. Blandt andet har vi noget, der hedder 10-familiesprojektet, fordi når kommunerne ikke kan finde ud af at skrue på de rigtige knapper, så prøver vi tænketanken at gøre det, og der har vi for eksempel 10 familier, hvor vi prøver at skrue lidt her og der, og så kan vi se det klare sig, og så går vi ind og afleverer med Christiansborg og siger, sådan her skal gøres. Afslutningsvis kan jeg sige, at jeg har startet selvstændig advokatkontor med sine gode lægsadvokater, og det har jeg simpelthen gjort, fordi jeg tænker, at jeg kan gøre sådan, jeg kan drive kontor meget bedre end den chef, jeg har haft. Så er det meget godt. Så er der lige lidt billeder, som man kan se, så er jeg ikke så god til det tekniske, men det er sådan set bare lige for at statuere, at det hele det startede så godt. Det er min familie, der sidder deroppe. Min far, min storesøster, min storebror, min mor og jeg. Og her sidder jeg så også med langt hår. Det kommer jeg videre til, hvorfor jeg ikke har taget det billede med. Min tese er, hvorfor jeg klarede mig godt. Det har jeg blandt andet, tror jeg, fordi jeg fik rigtig meget omsorg fra jeg var 0 til jeg var 3 år. Jeg er født ind i en familie, hvor min mor var gift 4 gange og fik et barn med hver, og jeg var hendes den sidste, der blev selvfølgelig skilt for alle de mennesker, hun havde, og ingen af mine søstre kender deres fædre. Men det sidste ægteskab, hun havde, der giftede hun sig med en mand, der var 10 år yngre end mig. Nej, undskyld, det sig selv, og de fik så mig, min far og hende. Det gør min storesøster 10 år ældre, og hun tager på vores løn. Det er også det gamle søskende, synes jeg, i forhold til mig selv. Jeg blev født i en familie, som et eller andet sted er meget præget af social arv, fordi min mor kommer ud fra en lille by, der hedder Brøv, og der havde hende og hendes 2 søstre, de alle sammen døde af enten druk og selvmord i dag. Det er rigtig trist. Man kan spørge sig selv, hvad var det så, der skete i deres barndomshjem. Jeg ved det ikke, men jeg ved, at der i hvert fald min mors liv er præget af en masse forliste ægteskaber, en masse misbrug. Blandt andet har hun udviklet manisk depressivitet og var i perioder meget syg. Og medicineret, hun fik aldrig noget hjælp, så hun har altid medicineret sig selv mod alkohol. Så kan man jo møde en person, som enten er manisk fuld eller depressiv fuld. Der er meget stor forskel på de 2 personligheder, skal jeg sige. Da jeg var 5 år gammel, så blev mine forældre skilt. Min mor var egentlig gift med en mand, som hun ikke elskede, og det blev ofte og ofte, og hun skrev, at hun var frisør. Min mor havde en stor frisørsalon i Ribe, og det blev ofte, når hun ikke kom hjem fra arbejde, og hun blev væk, og hun var væk i hele weekend, og ja, ingen vidste, hvor hun var. Min far var ude og lede efter hende, og det var i det hele taget et rigtig ulykkeligt ægteskab. Jeg var meget skånet egentlig for de der ting i starten, fordi jeg havde 2 store søskende, som egentlig altid sørgede for, at alt det der ballade, jeg blev skånet fra det. Min mor var ekstremt voldelig. Hun var lige så lille som mig, men jeg skal sandelig love for, at hun kunne svinge nævnen, og min far plejer også at sige, at der var ikke noget at dele. Der var simpelthen ikke noget fælles behov at dele, fordi min mor havde smadret alt service, alt hvad der overhovedet var, og smadret i hovedet på ham. Så det var egentlig meget nemt for så vidt angår i det aspekt. Min far han blev så jagtet igennem vores hus med en kniv en skæbnesvanger nat,
Og det resulterede i, at han pakkede sig selv sammen og mig sammen, og ville så selvfølgelig forlade den her familie, min mor og hendes 2 børn. Min mor var psykotisk på det tidspunkt og var virkelig til fare for sig selv og for alle. Så hun blev tvangsindlagt på psykiatrisk afdeling, og min storesøster blev tvangsanbragt på en døgninstitution inde i Esbjerg, og min storebror kom i militæret. Min far vidste ikke, hvad han skulle gøre med mig, så han tog mig. Jeg tænker indledningsvis har det sikkert været af et godt hjerte, at han har ville skåne mig fra min mor. Men i hvert fald så kidnapper han mig og kører mig ind til Esbjerg og kører mig ud på et meget, meget socialt belastet ghettokvarter. Og der bliver jeg så sat af hos min moster. Min moster var også virkelig alkoholiseret, og hendes kæreste var alkoholiseret. Så det var sådan, at når man kom ind i lejligheden, så var det lidt det der, når man ser fjernsyn, samler man i. Altså der var skrald over det hele, og ting over det hele, og det var møgbeskidt, og vasketøj lå ud over det hele, og de kom i det hele taget, det er aldrig rigtigt tøj. Det var morgenhår og nattøj, og så startede de sådan set med at drikke og være formiddag. Så en dag kommer min far og henter mig, og siger, at nu skal vi have en god familie, nu har jeg fundet en ny mor til dig. Og det var så en 21-årig kvinde, som på ingen måde ønskede at få et barn. I hvert fald ikke et barn, som ikke var hendes. Min far han får fuld forældremyndighed i statsamtet, og i en lang periode, der ser jeg slet ikke min mor. Jeg har ingen samvær med hende, jeg har ingen samvær med min storebror, jeg har ingen samvær med min storesøster. Og i det hele taget er det muligt for min far at skærme mig fra den familie. Det gør selvfølgelig min mor endnu mere syg, fordi hun ikke ved, hvor hendes barn er henne. I statsamtet, som det hed dengang, der hedder det statsforvaltning, men dengang, der var det selvfølgelig sådan, at man tog det sådan, at min mor var psykisk syg, og så skulle hun ikke have noget samvær med sine børn. Det synes jeg er en helt forkert holdning at have. Det er selvfølgelig også dengang. Min far og min stedmor, de etablerede et hjem, som var for mig et ganske forfærdeligt hjem. Der startede virkelig 5 år, helt frem til jeg var 10 år, et forfærdeligt liv. Fordi min stedmor, hun udøvede rigtig meget vold mod mig i forhold til både psykisk og fysisk vold. Jeg blev omsorgsvigtet, jeg fik ingen mad, hvis det passede hende ikke at lave mad til mig, så fik jeg ikke noget. I det hele taget var jeg fuldstændig afskærmet fra fællesskab. Altså jeg opholdt mig altid nede på mit værelse eller udenfor. Var jeg nede på mit værelse, måtte jeg ikke tænde for varmen, og det der fine hår, som jeg viste til at starte på, det blev klippet af, fuldstændig korthåret, fordi det var dårlig kvalitet, mente hun. Alt mit tøj blev smidt ud, så den mormor, jeg havde haft og elsket, som havde sygt alle mine kjoler, dem smed hun i skraldespanden. Så for mig var det sådan, at der lukkede man så for den del af tilværelsen. Det jeg kunne se frem til nu, det var at opholde mig i et hjem, hvor der ingen kærlighed var, og man fik aldrig knus, og ja, i det hele taget vandrygt. Det var også sådan, at når familien skulle på ferie, fordi jeg var ikke ligesom Lisbeth Zornig vokset op i fattigdom. Altså, jeg er vokset op i ganske pæne huse og bag en busterhæk, så min familie havde også råd til at komme på ferie. Så de har taget på rigtig mange charterrejser, og de har taget på rigtig mange ture forskellige steder hen, men jeg har aldrig blevet taget med. I stedet for så blev jeg på feriekoloni 5 gange i streg, og jeg kan sige, at da jeg var barn, så jeg faktisk ikke så meget forkert i det, fordi jeg kunne godt lide at være på feriekoloni. Jeg var jo trods alt på ferie. I dag kan jeg jo godt se, at det er mærkeligt, at man kan tage afsted en hel familie i en måned, for eksempel til Thailand, og så man ikke tager det 3. barn med. Men jeg blev sådan meget, jeg begyndte at læse de voksne og virkelig udvikle mig til at være en pleaser. Altså jeg tog Askepot-rollen og vidste, at hvis jeg vaskede op og vaskede ned og gjorde rent og ryddede op og tog børnene op, når de græd og gav dem ble på om morgenen og fik dem i børnehave og vuggestue og sørgede for dem, jamen så var der mindre sanktioner til mig. Så det er klart, at det blev virkelig et fuldtidsarbejde for at sørge for, at de voksne de havde det godt. I forhold til min mor, så blev der efterhånden etableret noget samvær, og man kan sige, at min mor var en syg kvinde, som var ved at samle sig op fra en tilværelse i ruiner. Men immer væk, så de weekender, hvor jeg var hos hende, der startede den jo med at pille mit tøj af og lægge mig i blød i badekart og få mig gjort rent, og så var det ellers en weekend, hvor man kunne slappe af og have det godt. Vi har aldrig lavet noget, vi har aldrig været uden for lejligheden, men det var ligesom, der havde jeg en helle og en pause, og man kan godt huske, at når det blev søndag, så var det virkelig en forfærdelig dag, fordi man kunne se frem til, at nu skulle man snart afleveres hjemme hos min far. Så sådan var det, og i skolen, der blev det jo også tydeligt, at jeg ikke havde det godt. Jeg var bare tydelig præg af vandrygt og misrygt og alverdens ting. Jeg kom jo beskidt i skole og kunne kun bade, når vi havde idræt, og idrætslæreren gjorde også opmærksom på, at du er beskidt, og du skal vaske dit hår, men det blev der ikke rigtig gjort noget med. Samtidig så blev jeg også udadrettet, og jeg gjorde så meget ballade i timerne, at jeg blev hele tiden skældt ud for.
Jeg mener jo selv, når jeg kigger tilbage på det, at de tegn, jeg har vist, de har jo bare behøvet at kigge hjem og se, hvad foregår der derhjemme, for at jeg kan forklare, hvorfor jeg var sådan. Men hele den skoleperiode frem til 10 år, hvor jeg går på den 3. skole, jamen der er det, der viser sig. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af at indordne mig. Skolen foretager sig ikke noget. Der er ikke nogen, der spørger til det. Så, ja, jeg har valgt nogle billeder, som også måske... jeg har ikke særlig mange billeder fra min barndom, skal jeg starte. Det er der, der ser billigt ud. Billedet der viser jo selvfølgelig, hvad det er for et hjem, jeg voksede op i. Fuld af ølflasker. Der er vist 7 stykker på det der billede bare, og et askevær fuld af cigaretter. Som 10-årig, der er jeg virkelig ødelagt. Jeg kan ikke mere. Jeg er træt. Jeg græder hele tiden, og jeg kan ikke gå ud og være i skolen, og jeg bliver smidt ud konstant hjemme fra min fars stedmor, så min mor hun har en lille salon i Esbjerg, som jeg tager med en blå cykel hver eneste dag, jeg skal ud, så cykler jeg dernede, og min mor hun står med den ungeårige børn, som jo hver dag skal sendes hjem til hendes far igen. Så jeg plager min mor, om jeg må komme hjem og bo hos hende, og det beslutter hun sig sådan set. Hun siger til mig, at det kan hun ikke som udgangspunkt, altså. Men hun kan også godt konstatere, at hendes barn har det ikke særlig godt. Så hun giver mig lov til at komme hjem til hende. Og uden at man kan sige, på min mors sag, der ligger der jo, at hun allerede har et tvangsanbragt barn, og der ligger, at hun er psykisk syg, og i det hele taget, hvordan min mors tilværelse er. Men alligevel så får hun fuld forældremyndighed, uden så meget som at blinke med øjnene. Og det afsted kommer så, at min far, han efterfølgende, han får egentlig etableret noget samvær, men eftersom jeg sidder der hver anden weekend med min kuffert, og han ikke kommer og henter mig, så aflyser vi det igen. Og det viser sig jo også, at min mor hun slet ikke kan tage sig af mig. Det kan hun virkelig ikke, fordi hun er meget, meget syg, forstået på den måde, at hun har ikke nogen mennesker i sit liv længere. Så hun bruger mig til aflastning, og jeg får igen rollen med at stå op og få min mor op på arbejde. Så det kommer jo meget an på, om hun har været ude at drikke hele natten, fordi så skal man ind og væk hende, og så kan hun blive aggressiv. Det kan også være, at det er en god dag, og hun faktisk har sovet ud, og så er det en god morgen, vi har, og hun kører på arbejde, og jeg går i skole, og så når hun kommer hjem, så er det så spændende at se, om hun er manisk og fuld, eller depressiv og fuld, og hvor vi så er henne den dag. Så det bliver rigtig stressende, og jeg har det i forvejen rigtig svært, fordi jeg kommer hjem fra en far, hvor det heller ikke har været godt. Men jeg tager mig af min mor i faktisk 4 år, og det er jo selvfølgelig klart, det viser sig også i skolen, at jeg er stadigvæk udadrettet. Jeg har et andet sprog end de andre, min mor bliver kaldt til samtale, fordi de mener, at jeg er verbalt slet ikke, altså jeg lyder ikke som et barn, og hun taler alt for meget med mig. Og der er så også et tidspunkt, hvor jeg spørger skolen, fordi der bliver jo også lidt ud for timen hele tiden, så jeg sidder oppe på rektors kontor, jeg har min faste plads deroppe, og det er egentlig bare sådan, at når jeg bliver sendt op, så ligger vi til hinanden, og jeg sætter dem over, så inkorporerer jeg bare det faktisk. Men på et tidspunkt, så spørger jeg rektor, om ikke godt, jeg må få en skolepsykolog, fordi det har jeg virkelig brug for. Men min mor, hun nægter selvfølgelig, at jeg skal have det. Det er ikke særlig smart at sidde med en skolepsykolog og fortælle, hvad der foregår derhjemme. Så det bliver der ikke gjort mere ved. I stedet for, så prøver de at adfærdsregulere mig og gøre en masse ting. Min mor blandt andet sender mig over til min storebror på Lolland Falster, melder mig ud i halvdelen af 8. klasse, og så skal jeg på Falster, hvor jeg skal bo hos min storebror. Men det viser sig jo også i skolen derovre, at jeg er verbalt provokerende, jeg kan ikke indordne mig, jeg ryger cigaretter, det må man slet ikke på den der skole. Så det ender selvfølgelig også med, at jeg bliver smidt ud derfra i 8. klasse. Og så bliver jeg sendt hjem på sommerferie hos min mor, og jeg tænker med mig selv, hvad pokker skal jeg stille op? Fordi min storesøster, hun er jo boet hos min mor, og har ikke haft på det tidspunkt kontakt med hende i 3 år på baggrund af hendes opvækst. Så hun underretter kommunen igen og igen og igen. Hun ringer nærmest til kommunen hver eneste dag og fortæller den her sagsbehandler, at I bliver nødt til at min lille søster ud af det her hjem. Da der ikke sker noget, og jeg kommer hjem på den her sommerferie, vi er nødt til at udtænke en plan, hvordan kan jeg blive anbragt, jamen så sker det faktisk sådan, at min barndomsveninde og jeg beslutter os for, at jeg skal blive væk en hel nat. Fordi hvis jeg bliver væk, så bliver der ringet efter politiet, og hvis politiet skal komme og finde mig, så kan jeg fortælle, hvordan er det sådan hjemme. Og den plan effektuerer vi, og ja, vi sidder på molen ude på Hjerting Strand hele natten, og så spacerer vi hjem ud i Esbjerg, ganske rigtigt, og vi kommer hjem til min venindens forældre, der sidder politiet og venter på mig, og jeg fortæller dem, hvad der er fat, og de anbringer mig selvfølgelig med det samme. Jeg kommer ind på en døgninstitution, som er 2 lange gange med 14 gule døre på hver gang, og det er helt taget ret chokerende at komme på sådan en børnehjem. For jeg kommer jo fra en lille vestjysk by, og alle ved, at Stormgade 6 børn, det er nogle små snotunger. Jeg lærte jo sidenhen, at det ikke er adfærdsvanskelige børn, det er børn med adfærdsvanskelige forældre, der bor der, men den udbredte misforståelse er jo i den by desværre.
Men imod væk så var det det bedste, der kunne ske for mig, fordi jeg fandt ud af, at uanset hvordan jeg reagerede inden for institutionen, så var der altid et sted, jeg kunne være, og der var nogle voksne, der forstod mig. De gav mig meget mere terapi, end jeg selv regnede med. Jeg troede, jeg havde regnet dem ud, men det var faktisk dem, der havde regnet mig ud. Og det var også sådan, at jeg fik en dog, kan du sige, fordi egentlig har man 3 måneder på sådan et akut hjem til at blive observeret i. Og jeg var jo vant til at holde facaden, så jeg gik i skole. De andre børn, de gik ikke i skole. Jeg gik i skole, og jeg havde et arbejde efter skole. Det var meget svært at få, fordi jeg havde den adresse, jeg havde, men jeg fik det. Og indordnede mig, og så kunne de jo godt regne ud, at med den historie, jeg havde, så gik det vist lige lidt for godt. Så jeg fik 3 måneder mere, og så skal jeg ellers love for, at jeg stak af og gik i byen og drak mig fuld og gjorde alt det, som man ikke måtte. Men da jeg så på slutningen af den periode fandt ud af, at uanset hvordan jeg opførte mig, så var der altid virkelig at komme hjem til, og der var altid nogle voksne, som altid bød mig velkommen. Så det holdt jeg op med igen. Og så havde vi en periode, hvor jeg egentlig bare blomstrede, og de besluttede sig så for, både det her hjem og min sagsbehandler, at jeg var egnet til at komme på ungdomspension. Og det var jeg rigtig glad for, fordi jeg havde en stor stolthed i mig, og ungdomspensionen, det var et rigtig fint patriciehus inde i Esbjerg, og det lignede et almindeligt hus, som alle andre familier boede i jo. Og der var 4 børn kun, og så var der 1 pædagog, så der tog man jo godt at have sine skolekammerater med hjem. Ja. Så skal vi jo til møde. Fra det er inden, at jeg egentlig får accept på, at jeg skal på ungdomspension, fordi man er nødt til at indkalde til møde, så både min mor er der, og jeg er der, og pædagogerne fra akutinstitutionen og pædagogerne fra den nye institution, og ja, repræsentanter i det hele taget. Og min mor har på en eller anden måde fået den opfattelse, at jeg skal hjemgives. Altså det betyder, at man udskrives nu, og så bliver man hjemgivet til forældremeddelelsen. Der er ikke rigtig nogen, der vil lege min mor med at fortælle hende, at det ikke er det, hun skal til møde om. Hun skal nemlig til møde om, at jeg skal anbringes på ny på et andet sted, og min mor kører fra mødet, og så kører hun faktisk direkte hjem, og så begår hun selvmord. Og når man sidder i sådan en situation som barn, så bliver man selvfølgelig omgående, bliver man ramt af skyldfølelse og sorg og alverdens ting. Men jeg blev også vred, fordi jeg synes et eller andet sted, det var rigtig synd for min mor, skulle køre hjem alene med den besked. Som jeg også skriver på punktet, altså hun har aldrig fået noget hjælp til at håndtere, at hun faktisk har barn nummer 2, der skulle anbringes uden for hjemmet. Og hvis man kan forestille sig, der er sikkert mange her, der har børn, hvordan det er for alle forældre. Udgangspunktet er, at alle forældre vil gerne gøre det godt, det tror jeg på. Jeg har ikke selv børn, men det tror jeg på. Og når så ikke det lykkedes altid, så kan man sige, men burde man ikke få styrket sine forældreevne, eller burde nogen ikke sætte ind i hjemmet, fordi man jo gerne vil, men måske ikke har fået kompetencerne. Det gjorde man ikke her, men man fjernede hendes barn nummer 2, og så hun ellers forresten dømt fallit på det område. Og det ved jeg, det har såret min mor rigtig meget. Så det der var for mig, det var, at nu var jeg anbragt på institution nummer 2. Jeg havde ikke noget at gøre med min far, og min mor var død. Så jeg var selvfølgelig ramt af en verdens følelse, skyld og sorg og skam og ensomhed og alt, hvad vi kan komme i tanke om. Og ja, min far fik jeg ikke noget hjælp fra. Han var stadigvæk sur på min mor, og ville faktisk heller ikke deltage i den der begravelse, så han har nok været sur over det der service, lige på det, hvad ved jeg. Men jeg beslutter mig for, fordi jeg kan godt se, at selvom jeg bor på en ungdomspension, så har det godt nok ikke godt de andre børn, jeg er anbragt med. Det er ellers der de mest ressourcestærke, men jeg kan godt se, at den ene ryger has, og den anden altså de har det ikke godt. Og det er en af dem, der har det bedst. Så jeg tænker ved mig selv, at hvis jeg skal komme ud af det her, så skal jeg bare blive dygtig i skolen. Og fra at gå med at sidde uden for døren konstant og hele tiden, jamen så lige pludselig, så har jeg jo i min klasse en lærer, som er vikar, og som giver mig 13-taller. Det har jeg aldrig prøvet at få før. Hun har talt med mig, og hun sætter sig ind i min situation, og jeg er rigtig, rigtig glad for hende. Så kommer skolelæreren tilbage, eller den almindelige klasselærer tilbage i min klasse. Jeg har en aftale med rektor om, fordi jeg går så hurtigt i skole efter min mor, hun er begået selvmord, at han siger til mig, hvis du får det dårligt, så må du gå ud en time lige, og så lige sunde dig. Det har han så gjort et par gange. Og det har hun ikke kunne lide, den der nye klasselærer, der er kommet tilbage. I hvert fald kommer jeg ned på rektors kontor, hvor de siger til mig, at nu min adfærd, hun kan ikke takle min adfærd. Det er, her kommer jeg attitude og vader ud af klassen, så det er desværre nødt til at meddele mig, at jeg bliver smidt ud. Så det var selvfølgelig også lidt af et chok, fordi så blev jeg smidt ud for at bære på sorg. Det forstod jeg ikke noget af. Vi kørte ud på en anden folkeskole, den 6. folkeskole. Der blev de også velkommen, men sagde til mig, at det selvfølgelig kunne ikke blive smidt ud. Så vi vendte tilbage
til den skole, jeg meldte mig ud, og der accepterede de mig så i parallelklassen. Så jeg kom ud af 9. klasse faktisk med gode karakterer, men det var også det jo pissesuge. Så er det sådan, at ja, jeg udvikler mig, jeg har det godt. Jeg tror faktisk, jeg sprang ikke henover her. Nej. Jeg klarer mig rigtig godt, fordi jeg har venner, og jeg har også særligt aktiviteter uden for døgninstitutionens regi, så jeg sådan føler mig ret godt integreret i det almindelige samfund. Jeg klarer mig bare lidt for godt, fordi min sagsbehandler, hun får jo løbende de her observationsrapporter, og pædagogerne er stolte ved at beskrive, at Gry er ressourcestærk, hun får behov for voksenkontakt, men ellers går det fint. Det synes de ikke nede på Esbjerg Kommune, at det kan de sgu ikke betale for. Fordi hvis jeg har det godt, så er der ingen grund til at være anbragt. Så står der en masse andre børn, der ringer på og gerne vil hjem. Så efter et års anbringelse laver de en afgørelse, der hedder hjemgivelse om et halvt år. Hjemgivelse, det er jo igen, når man skal skrives hjem til forældremyndighedsindehaveren, som på det tidspunkt så er min far. Det er han jo blevet, fordi min bror blev død. Min far har ikke haft noget med at gøre, og han ville i hvert fald ikke acceptere en hjemgivelse. Det vil jeg i hvert fald heller ikke. Og når ikke parterne vil acceptere en hjemgivelse, så kan børn- og ungeudvalget godt forstå, at det kan man nok ikke, så det bliver nok ikke en succes. Det er rigtig godt observeret. I stedet for så træffer de så beslutning om, at jeg skal udskrives, fordi det må jo så være det næste skridt. Vi anker og gør alt muligt. Både pædagoger og mig og min far hjælper også med at anke til alle steder, vi kan. Der er ikke nogen, der hører efter. Og jeg har jo altid været meget kommunikerende, så jeg har sådan nogle tykke breve, skråskriftsbreve, jeg har skrevet til Ankestyrelsen og sagsbehandler og børn- og ungeudvalg og alt, hvor jeg har råbt og skrejet om hjælp, og jeg har været anbragt i et år, vil godt lade mig være i fred. Og så under alle omstændigheder, så vil de udskrive mig på min 17-års fødselsdag. Det er der heller ikke noget, der står om i loven. I loven stod der dengang, at du kunne være til du var 18. Og det kunne jeg jo også se for de andre, der havde været indskrevet, at det fik de også lov til, og så fik de udslusningen, og der var ikke noget af det der til mig. Det der hedder efterværn i dag, det var sådan set det, vi påberåbte os rigtig meget. Og jeg takkede sådan set nej til det efterværn, så vi bevilgede børn- og ungeudvalget, fordi det var en hån over for mig. De ville gå ned i noget, der hed ungdomsbutikken, og så ville de shoppe en pædagog, der kunne komme en gang i ugen i en 3-ugers periode, det vil så sige 3 gange nu, som kunne komme og kigge til mig. Det ville jeg simpelthen ikke finde mig. Jeg synes, det var en god. Så man kan sige, at jeg var udskrevet, da jeg blev 17, og der var jeg udskrevet til mig selv. Og hvis det skulle gå mig, som det gik alle de andre, jeg var anbragt med, så ville jeg ikke have det særlig godt i dag. Det kan jeg godt afsløre. Jeg ved, at dem, jeg har været anbragt med, har haft det rigtig svært som voksen, og mange af dem er både på pension og alle mulige overførselsindkomster, hvad har det. Så kan jeg sige, at det der skete der, det var selvfølgelig, at min rets- og retfærdighedsfølelse, den blev krænket alvorligt. For det, jeg var rigtig, rigtig vred over, det var, at jeg synes, jeg havde kæmpet rigtig meget for at vise, at jeg gjorde det rigtig godt, og når jeg gjorde det rigtig godt, og så gjorde jeg det efter bogen. Hvis jeg gjorde det efter bogen, så fik jeg også det, jeg var berettiget til. Men sådan var det ikke. Altså, jeg blev straffet, fordi jeg gjorde det rigtig godt. Sådan opfattede jeg det. Så jeg var vred over det her systemsvigt, og jeg kunne ikke forstå det, og det der var egentlig, det var jo en masse afgørelser, som stod på hvidt papir, og jeg forstod ikke, hvad den ene afgørelse i forhold til den anden. Altså faktum var jo, at jeg ikke kunne få det hjælp. Men jeg gemte på den der vrede, og så startede jeg ellers på handelsskole, og jeg fik en kæreste, som igen havde en god familie, som tog mig ind som deres eget barn. Og der kan man så sige, at de begyndte at virkelig at arbejde med mig. Jeg fik en masse kærlighed, og jeg fik en masse støtte, og jeg lærte, hvordan juleaften var. Der er stadig billeder, der hænger af tidligere svigerforældres hjem fra første juleaften, hvor jeg ser fuldstændig overrasket ud over, at jeg får julegaver. Og ja, jeg ser også overrasket ud, at de har også et billede, hvor jeg får mine papirer på julestudiet. Der ser jeg også meget overrasket ud. Det er helt sådan virkelig overrasket over, at det også skal gå godt. Og jeg bliver også udadrettet i den familie, fordi når det går lidt for godt, og de er lidt for gode ved mig, så er der går der nok ikke lang tid, så er de skrevet igen. Så hvis min tidligere svigerfar havde været her nu, kunne han skrive under på, at jeg har også været en opgave, men de bekæmpede alle de der ting med kærlighed og støtte. Så var det sådan, at når jeg kom med gode karakterer, så fik jeg karakterpenge, og det blev jeg skide stolt af, og det gjorde jeg så bare næste gang, da vi skulle have karakterer, så ville jeg gerne gøre det lidt bedre, fordi jeg vil gerne vise de her svigerforældre, at jeg kunne gøre det godt. Det er sådan lidt den der forældrerolle. Det er derfor, det er vigtigt for børn og unge, at de har nogen, at de skal stå til ansvar overfor. Jeg skal lige bare på tiden. Ja. Så blev jeg 21 år, og jeg søgte om optagelse på jurastudiet. Der var det sådan set ikke fordi, at jeg stadigvæk blev vred.
Jeg har bare altid haft den der retfærdighedsfølelse, som har braget og bullet igennem mig. Og jurastudiet synes jeg egentlig var meget godt, fordi der er også pædagoger fra min døgninstitution, der ikke for så lang tid siden har fortalt mig, at jeg konstant udfordrede dem på deres regler, og hvis de ville sætte regler op for mig, så ville jeg se, hvor det stod hen, og hvad for en paragraf det var, og hvem havde vedtaget det, osv. osv. Så det der med at ville kende sine egne rettigheder, det har jeg altid gerne ville. Så jeg blev optaget, og jeg havde faktisk en rigtig god ungdom oppe i Aarhus. Jeg mærkede ikke meget til den der barndom. Havde nogle gode venner, og ja. Så sker det jo, at man faktisk kommer til et tidspunkt, hvor man ikke kan tage flere uddannelser. Man kan snart ikke bevise mere, hvad det er, man duer til. Og hvad så? Så begynder der at komme sådan et vakuum, hvor man skal begynde at tænke over, hvad fanden skete der. Og jeg fandt ud af, at man som brændt barn, så har man nogle senfølger, og det kommer så blandt andet udtryk ved, at man har høje forventninger til sig selv, og det kan udløse stress, hvis man bare vil løbe rundt hele tiden for at gøre det så godt som muligt, og ja, det kan blive svært. Jeg skrev mit speciale, og så blev jeg klar over det her problemfyldte område, for jeg troede, at når jeg nu indhentede min sag på 95, så påviste alle de her sagsbehandlingsfejl, og nu er der så vedtaget anbringelsesreformen, og nu var det bare rigtig godt. Det var det bare ikke, fordi det sjove det hele var, at jeg fandt ud af, at alle de gange loven er blevet revideret, så har den bare fået en ny jagt på. I det hele taget så står der det samme. Jeg blev anbragt efter bistandslovens regler. I dag hedder det serviceloven. Det er nøjagtigt det samme ting. Undersøge igennem, spørger barnet alle de her ting. Så på den måde har tingene ikke ændret sig. Og desværre kan jeg jo så se på Ankestyrelsens statistikker, at det går af helvede til. Der bliver ikke lavet handleplaner, der bliver ikke lavet op på tingene, der bliver ikke lavet børnefaglige undersøgelser osv. Og det gjorde mig selvfølgelig lidt ked af det, fordi sådan troede jeg da ikke, det var. På den anden side kan man sige, at jeg berørte ikke det her i 5 år, fordi jeg arbejdede med noget helt andet. Men så var det, at Brønderslev-sagen og alle de her forfærdelige mediesager, de kom op. Og jeg tænkte, hold da op, det her det er jo helt vildt. Og så sendte jeg mit speciale til en advokat fra Brønderslev-sagen, og hun tog det med på Christiansborg, og de kunne bruge det til noget. Og så tænkte jeg, okay, jeg skal arbejde med det her, fordi det er meget vigtigt, at der sidder og fusionerer selskaber. I dag, så jeg har det jo godt i dag. Det mener jeg selv. Jeg mener ikke sådan helt, det er der sikkert andre, der er uenige i, at jeg er ikke blevet helt tosset af det. Jeg har gode mennesker, som støtter op omkring mig. Jeg har en god, stærk omgangskreds, og jeg har en rigtig god og dejlig kæreste, som er meget forstående over for min fortid, selvom man slet ikke har været sådan nogle ting igennem. Og så er det meget vigtigt for mig at give oplysning til samfundet via mit arbejde. Det vil sige, det er ikke vigtigt for mig som advokat bare at sidde. Tak. Ja, tak. Det er ikke vigtigt for mig bare at sidde og løse sager. Det kunne man også se i forhold til erhvervslivet. Det er fint nok, det er en vare, du går ind og køber, og så er det det. Det er vigtigt for mig at gå ud og hjælpe de her mennesker og føre deres sager, men også at være det menneske, der forstår, hvad det er, de går igennem. Og det er blandt andet også, da jeg flyttede til København. Jeg bor jo ude i Nordvestkvarteret, fordi jeg startede advokatkontor på Nørrebro, og det skulle ikke være så, at min klient sagde, du ved ikke, hvad det handler om, du boede på Strandvejen. Jeg bor i Nordvestkvarteret. Og hvad er det så, jeg ser ude i marken i mit arbejde? Ja, det er virkelig, efter jeg sad om, hvor jeg virkelig begyndte at arbejde med det her i august måned sidste år. Sagerne væltede ind, familierne væltede ind, og henvendelserne væltede ind, og jeg fik indblik i det her via Lisbeth Zornig Andersen, og jamen, det må bare konstateres, at der er systemsvigt og forvaltningskaos alle steder, jeg møder sagsbehandlere, alle steder, jeg møder myndigheder. Jeg vil sige, der hvor jeg kommer mest igennem ting, det er faktisk Socialministeriet, men det er jo faktisk ikke meningen, det er der, man skal komme igennem ting. I hvert fald at blive hørt. På det kommunale plan, så lider de under rigtig mange manglende ressourcer. Det er klart, at de taler altid om manglende penge, og det er også derfor, det er kassetænkning, og det er også derfor, at uanset hvad de siger, så når de ser et udsat barn, så tænker de økonomi først. Og det er jo bare så dumt, fordi det er ligesom at tisse i bukserne, fordi hvis ikke du laver den rigtige indsats over for det her barn meget tidligt, jamen så resulterer det bare i, at det kommer til at koste rigtig mange penge. Jeg ved ikke, om I har set en kortfilm, der hedder Bundlinjen, men den vil jeg opfordre jer til, fordi der kan I se, hvad sådan en person igennem sådan en udsat tilværelse, den kommer til at koste. Det er virkelig dyrt. Ja, og de har jo selvfølgelig store arbejdsbyrder, det er også klart. Udygtig ledelse, det er også nogle af de ting, som jeg slår allerhårdest ned på, fordi der er simpelthen der er ingen ledelse. Sådan ser jeg det i mange af kommunerne. I Københavns Kommune er de faktisk meget dygtige til det. Men, og der får jeg også at vide af ledere og sagsbehandlere, at selvfølgelig gør vi det godt i kommunerne, og hvor jeg er nødt til at svare, tal for jer selv. Men gør det sgu ikke i hverken Esbjerg eller Rebild Kommune. Og det viser det sig jo også i Esbjerg Kommune, hvor galt det er, fordi jeg går i politikken kontakter mig i oktober måned og spørger, om jeg vil fortælle en historie, og det gør jeg, og jeg tviner systemet til og mener, at der skal mere centralisering til i forhold til kommunerne.
Det er jo sådan, at mange mennesker reagerer på den der historie, særligt over i Eby. Og ja, så bliver der jo også sagt fra kommunens side, at hun er bitter, Rys sag er gammel, og det er mange år siden. Og så står jeg jo der i en periode på 1-2 uger og tænker, det er jo ikke så godt. Og så kommer Ankestyrelsen og afleverer deres rapport, hvor der er fejl i 7700 sager, så det tager jeg for sig selv. Jeg behøver ikke sige mere. Det er sådan, at det er jo ikke kun udsatte børn, som kommer i klemme i det her system. For jeg plejer at sige, at hvis ikke man bare er et udsat barn, så bliver du det i hvert fald, når mor og far skal skilles. Og det gør det, fordi når man kommer igennem statsforvaltningsregi, så bliver det virkelig ballade. De har heller ingen ressourcer, men de har så til gengæld dem, som ikke kan blive enige. Så der er alverdens beskyldning om det ene og det andet, og politiet er ligeglad med sager, der er der. Altså hvis man kommer og anmelder misbrug, altså hvis det har været forbi statsforvaltningen, så gider jeg ikke røre ved det, er ligeglad. Og det er alle sager, der gælder om forældremyndighed, samvær og bopæl, og hvad der ellers handler om børn. Børn bliver simpelthen bare hverken hørt, de bliver ikke spurgt, de bliver ikke sat i centrum. Det er at lytte til forældrene, og så træffer man afgørelse derudfra. Der er faktisk forældre, som jeg har i mange af mine sager, og jeg har faktisk standardbreve i næsten alle sagerne. Selvom det er 10 forskellige sager med 10 forskellige familier, med 10 forskellige børn, med 10 forskellige aldre, så sender vi standardskrivelser ud. Det synes jeg godt nok er bemærkelsesværdigt. Det har jeg også ringet og skældt dem ud over. Og der har de faktisk noteret i et notat derinde, at jeg har ringet. Jeg har brugt mange store bandeord på statsforvaltningen. Det har ikke ændret noget. Også været op og tale med chefen, det har ikke ændret noget. Men i hvert fald kan jeg konstatere, at det her med barnets reformer og børnene skulle sættes i centrum, det var ikke sandt, fordi det bliver det ikke. Der bliver lavet underlødige psykolograpporter, som sagerne bliver hængt op på, det vil sige børnefaglige undersøgelser og hvad der ellers er af sådan nogle psykologer, de bliver involveret. Det kan både være bestillingsarbejde, så det kan være en psykolog, der bliver bestilt til 800 timer, og hvis hun ved, hvordan sagen gerne falde ud, jamen så kan man se, at så bliver der altså talt i den retning, og det står til troende i flere år. Du kan sige, hvad du vil som forældre, men de tager altid den her rapport frem. Og så må man sige, at mange af dem altså heller ikke ordentligt uddannet, har ikke en ordentlig baggrund. Så det er virkelig farligt. Der er dårlige forældreevneundersøgelser. Der er nogle kommuner, så bruger man 3.000 kroner på en forældreevneundersøgelse. I andre kommuner bruger man 50.000 kroner på en forældreevneundersøgelse. Der er også situationer, hvor man har fået tvangsanbragt børn, uden at der er lavet en forældreevneundersøgelse. Det skulle også være. Seksuelt misbrug, ja, det er det, som jeg har været inde og tale om i radioen, du har hørt, Per. Og det handler jo, jeg er ikke selv seksuelt misbrug, men sådan set bliver puttet i den kasse. De her sager, det er efter Lisbeth kom frem. Der er jo aldrig rigtig nogen, der er trådt frem på den måde og fortalt de her ting. Men jeg kan fortælle, at en revolution er på vej, for det vælter ind med henvendelser til Lisbeth. Og det er både voksne mænd og voksne kvinder, det er børn i alle aldre, det er kun for mange henvendelser. Og så er det jo bare sådan, at i forhold til, hvad der bliver gjort, jeg har nemlig også sager, der er til at tude over. Altså, jeg må ikke tude, fordi jeg arbejder med det her, så det kan ikke nytte noget. Men det er til at tude over, børnene bliver misbrugt, men man kan ikke gøre noget. Altså, den måde, de laver børnesamtaler på, jamen det er jo til at dø af grin over, at det er det så ikke. Det er jo tragikomisk nærmest, så de går nærmest ud i SFO'en og stikker en mikrofon op i barnets hoved og spørger, misbruger mor dig, eller misbruger far dig, misbruger morfar, slår mor, nej, nå, se, vi kan ikke gøre mere. Så det er sådan, man gør det. Og der er meget berøringsangst omkring det, så jeg tænker, at det her det er virkelig et område, hvor man tror, at det er nok en hel niche. Det er meget værre, end man regner med. Og særligt i de store byer, der kan folk ikke sådan gemme sig. Men ude på landet, og særligt i Sønderjylland, der er også i Nordjylland, og det er simpelthen ikke for at hænge nogen ud, men jeg kender sagsbehandlere, der har sagt deres arbejde op. Jeg kan overret sige, at den ene sagsbehandler sagde, at i Sønderjylland, der kender de ikke forskel på kone og barn, men når man så vender tilbage til Aarhus for at bede om når man som sagsbehandler har truffet en afgørelse, om der skal foretages nogle tiltag, og de så siger, nej, det er der ikke penge til. Det skulle altså ikke gøre ret mange gange, før du gider arbejde i det mere. Derfor så er mit budskab, at VISO er et organ under Socialstyrelsen, som skal tilkaldes. Jeg kalder det et rejsehold. Så når kommunen opdager ting, som de ikke rigtig ved, hvad de skal gøre med, eller de ikke er dygtige nok, så skal de tilkalde VISO. Og det skal de gøre meget mere. Det er faktisk meget sjældent, de gør det, desværre. Så er der et punkt, der hedder retsusikkerhed. I Tænketanken, der er formanden for mit udvalg, der handler om retssikkerhed. Og der er vi nogle advokater, der skal prøve at få noget fokus på, hvad retssikkerhed i det sociale system det er, og hvad vi kan gøre. Ja, det er jo sådan, at hvis man er tiltalt i en straffesag, så får man omgående beskikket en advokat. Hvis man er en udsat familie, og man er i risiko for at få fjernet sit barn, så får man ikke beskikket en advokat.
Det vil så sige, at du i en lang periode kan få varslet hen over dit hoved, at nu vil vi gøre sådan og sådan med din familie, som jo kan være knusende for familien i det hele taget. Særligt at de her familier, de udsættes, og de ved ikke ret meget om deres rettigheder. De har heller ingen penge, så de har ikke råd til en advokat. Og det er så først, og det er jo også det, jeg er nødt til at sige nogle gange til de her familier, det lyder mærkeligt, når man skal kæmpe for én ting, men nogle gange er nødt til at forklare dem, at du er nødt til at bede om hjemgivelse, fordi når du har bedt om hjemgivelse, så bliver det en tvangsanbringelse, og er det en tvangsanbringelse, så må du få mig som advokat. Og det er klart, at det er en udfordring. Så hvad er det, jeg oplever? Jamen, jeg oplever jo, at halvdelen af mit arbejde, det får jeg ingen penge for. Nu kunne jeg så ikke bare lade være? Nej, det kan jeg ikke, fordi jeg har mennesker, der kommer ind på mit kontor. Og jeg har også, jeg kan sige, at for hver familie, jeg har rørt ved, som jeg ikke har fået nogen penge for at hjælpe, noget positivt ud af det, så er det også svært at slippe det. Og som jeg skriver hver eneste sag, jeg har haft, så har jeg i en eller anden udstrækning påvirket kommunens beslutning. Men det er jo klart, fordi de har ikke gravet dybt nok ned i den, så der skal ikke ret meget til for at finde fejl. Altså, sådan er det. Siden august måned, der har jeg ikke fået vederlag for 5 sager. Ikke så meget vederlag, det drejer sig om, men det er for de sager, det omhandler, nemlig 5 familier, hvor kvinden har været højgravid, og de har kontaktet mig, og det har været 5 måske familier, som har haft nogle udfordringer, som de kunne have fået noget hjælp til, men det var ikke udsatte familier, hvor man kan sige, at her er der virkelig fare for barnet og risiko for, at der sker noget. Det kunne fx være, at mor hun var 20 år gammel og var diagnosticeret med ADHD, men ville ikke tage sin medicin, fordi det blev hun dårlig af. Når hun så gjorde det, så skulle hun selvfølgelig have tvangsfjernet sit barn. Hun havde fået at vide, at hun måtte holde det 3 timer, og så var det ellers det. Men det er jo ikke skrevet ned i en afgørelse, når det ikke er det. Og så skal det ikke forbi børn- og ungeudvalget, og så sidder de her møder og ved ikke, hvad de skal. Og jeg har selvfølgelig gået til møderne både i Odense og hvor det ellers har været. Og det har taget det ene møde for at forklare dem, hvad det er, de skal gøre, og de retter ind med det samme. Og der er ikke nogen af de 5 familier her, som har fået tvangsfjernet deres baby. Det synes jeg godt nok er bemærkelsesværdigt, at der ikke skal mere til. Nå, men altså så skidt det hele. Altså, jeg har jo råbt og skræk til mig, da det heldigvis fik Karen Hækkerup tale. Fordi efter min artikel i Politikken, så var hun så venlig og rar og svare på det. Jeg har egentlig ikke skrevet det direkte til hende, men jeg tænker, hvis man er socialminister, er nok også et eller andet sted nødt til at svare på det. Så det gjorde hun. Men så svarede jeg også hende, for jeg synes, det var en sludder for en sladder. Og så opfordrede jeg hende til at invitere mig ind til en kop kaffe, og det gjorde hun. Og ja, jeg kan sige, at hun er jo opmærksom på området. Hun lover bedre uddannelse af sagsbehandlerne, sådan der ikke er 2 sagsbehandlere, der bliver sendt på kursus, men hele afdelinger, der bliver sendt på kursus. Hun har vedtaget overgrebspakken, det synes jeg også er fint. Særligt på overgrebspakken synes jeg bare, at der er nogle mangler, fordi det er klart, at hun har centraliseret det område, der hedder underretninger. Det betyder så, at alle de her underretninger, vi kan høre i alle de her frygtelige misbrugssager, der ikke bliver handlet på, at det skal gå ind til et centralt system. Og så skal der handles inden for 24 timer. Fint, så ryger det tilbage til kommunen. Jamen, er der så ændret noget i kommunen? Nej, det er der ikke. Nu har de bare fået endnu mere tryk på, fordi nu skal de handle inden for 24 timer. Men det jeg kan sige, det er, at Karen er opmærksom på udsatte børn, at udsatte børn og familier lider i Danmark, men de der småtiltag, som jeg kalder det, jeg føler jo, der skal en hel revolution til, fordi der er simpelthen ting, som kommunerne bare ikke har kapacitet til at varetage. Og hvis du sidder oppe i Rebild Kommune, og du har, nu det er en tal, jeg ikke kan underbygge det her, men lad os nu bare indtage 50 familier, der sidder 3 sagsbehandlere, og de 3 sagsbehandlere har en tom kommunekasse, så kan de godt gå ud og så træffe nogle beslutninger for den her familie, men det kan jo ikke hjælpe noget, fordi der er ingen penge til at gøre det. Så på den måde er vi nødt til at virkelig erkende, at det fungerer ikke, som det fungerer nu, og det gør det bare ikke. Der kan gøres meget mere, og det er også derfor, at jeg er glad for, at du er meget opmærksom på det her. Så held og lykke til jer. Tak for det. Og tak fordi I hører på. Tak til dig, Gry. Også held og lykke til dig med det vigtige arbejde, du gør. Og det viser jo helt sikkert, at der er nogle ting, som vi også har fat i, som vi har drøftet i forhold til, at livskvalitet kontra pengene, kassetænkning, alle de her ting, og jeg håber også, at vi måske kan få lidt mere inspiration fra dig konkret, så måske kan være en del af vores politik på området. Du ved rigtig meget, og vi har brug for den viden. Men nu er jeg lagt op til, at man kan stille nogle spørgsmål til Gry, og komme med kommentarer til det, og det håber jeg, I vil benytte jer af, nu vi har sådan en kapacitet blandt os. Jeg synes i hvert fald, der er, man ser med sådan lidt træls fornemmelse, ikke på grund af dit indnemme en, på grund af systemet.
at det i et velfærdssamfund, i et oplyst samfund, som det danske, at det faktisk kan være så kynisk, som det viser sig i rigtig mange tilfælde, og i væsentligt flere tilfælde, end man egentlig går og tror. Så jeg håber, I har nogle gode input og spørgsmål. Værsgo og fylde. Jeg håber, det er i orden, jeg svarer uden mikrofon. Er det okay? Kan I høre, hvad jeg siger? Ja. Jamen, jeg synes, det er interessant, det du fortæller det her med det ud af det reagerende barn. Fordi det ser vi altså på rigtig mange fronter. Jeg tænker på det spild af ressourcer, vi oplever for øjeblikket med indvandrere. Jeg har boet en årgang i Tingbjerg, og tænker, at de er jo simpelthen så gode til at organisere og planlægge og alt muligt. Men de kan ikke få det brugt konstruktivt, fordi vi ikke har sat ressourcerne ind rigtigt, så de lærer at læse for eksempel. Og de reagerer måske også ud af, fordi der er nogle problemer, som de ikke kan adressere, eller som ikke bliver hørt. I bedste fald er min idé, og der må vi korrigere mig, det er lige for øjeblikket, så kan vi medicinere os et stykke ud af det. Lige nu så bor jeg i Region Midtjylland, og vi har desværre en rigtig høj rate af ADHD-medicinering. Og jeg tænker lidt på en gang imellem, om det ikke er lidt symptombehandling, at man ikke går ind og kigger i familierne. Altså tager det ansvar, og som dem der har været lidt tidligere på dagen, at sådan lige for øjeblikket er min hovedlinje at blande sig. Altså at blande sig kan jo være rigtig, rigtig godt, at man skal blande sig, for det betyder også, at man tager sig af hinanden eller interesserer sig. Og netop i børnesager tænker jeg, at der er for få, der blander sig. Og det er både politikere og borgere. Altså. Altså jeg har tænkt på, om der er noget der, både når vi taler om de her indvandrerdrenge, som kan ufattelig mange ting. Så jeg kan så komme trist ud i statistikkerne, og så medicineringen lige for øjeblikket, hvor man så, i hvert fald i Midtjylland, er jeg lidt bange for at få en diagnose, som måske egentlig handler om noget. Jeg ved ikke, om jeg har ret med noget. Det er kun i Midtjylland, det der sker. Det er over det hele, kan jeg sige. Altså, jeg deler det op i 2 indvandrerdrenge, og så deler jeg det op i det her ADHD, fordi det er også 2 vigtige emner for mig. Jeg er fuldstændig chokeret over alle de sager, hvor at børnene jamen jeg har næsten ikke nogen børn, der ikke bliver medicineret. De har ADHD alle sammen, og jeg har en af pigerne, som jeg sådan har fået lov til gennem kommunen. Hun skal selvfølgelig ikke have medicin. For problemet er, at hvis man er syg, så skal du have medicin. Og hvis du har en diagnose, skal du selvfølgelig have medicin, hvis du får det godt af det. Men hvis man har en historik, som jeg har, så skal der altså ikke ret meget til, for at du er urolig i sindet. Jeg lider også af søvnløshed indimellem, og jeg har altid været meget energisk og ikke kunne sidde stille. Det er også der, hvor jeg har tilbragt hele min folkeskoletid. Og jeg plejer altid at sige, at hvis jeg havde været barn i dag, så havde de propstoppet mig med ADHD-medicin. Så det bliver brugt alt for meget, men det vi skal være meget mere opmærksom på, det er, hvis du bliver diagnosticeret med det, og det er jo alle almindelige praktiserende læger, der kan putte det label på dig, at du har ADHD. Men hvis så du ikke vil tage din medicin, så får du pludselig frataget rettigheder. Det kan vi jo se, at jeg har sager, hvor man pludselig ikke kan være mor, fordi nu har du ADHD, men du tager ikke medicin, så må du jo være uopmærksom, men uopmærksom, så vil du tage vare på far. Så det er det, der er mest forfærdeligt. Men det er der også mange andre, der lige præcis det regi kæmper for, at man skal nedbringe ADHD-medicin. Selvfølgelig er der nogen, der har ADHD og har en lidelse. Men lige så snart børn de bevæger sig uden for den her normale, jamen så skal de da have en diagnose. Der er jo også bare nogle børn, der har nogle ting at bøvle med, og det synes jeg i højere grad, man skal bruge terapi for at komme ud af. Det er ikke medicin, fordi det er bare at skubbe frem foran sig. Med hensyn til de her indvandrerdrenge, så bor jeg er jo flyttet fra det mørke Jylland, og jeg kommer fra Esbjerg. Jeg kender en indvandrer, han hedder Møvligt, og han spiser hotdogs, så han er ikke så indvandrerisk som de andre. Og jeg flyttede til Aarhus og begyndte at læse jura, og der skal jeg køre med en bus igennem Gellerupparken, og lige pludselig så går det op for mig, at der skulle en hel befolkningsgruppe her, der ikke har det særlig godt. Det kunne jeg se, fordi vi opførte sig mærkeligt, og hvis ikke man ville tale med dem, så blev man råbt efter. Og der var en masse ting med de her indvandrere, hvor jeg sådan blev klar over, at det der med ghettoer, det var der sgu nok noget om. Så flytter jeg til København og ud på Nørrebro, og de kommer ind fra gaden, de her mennesker, og jeg har bare som, man kan sige, det kontor, jeg åbnede på Nørrebro, der ansatte jeg en arabisk talende
sekretær, som var tolk, og jeg ansatte Mohammed, som var mit studiejur, og ellers så sad vi sammen med den arabiske avis. Jeg var minoriteten på mit kontor. Selvfølgelig også klart, at når man som chef nogle gange kommer ud på kontoret og sidder og taler arabisk, så er jeg nødt til lige at sige, hold stop, det er dansk her. Jeg kan jo ikke vide, hvad de sidder og snakker om. Men de sager, der kom ind, det var sådan, man kunne se, når det var lille Ali på 9, som har haft store problemer med mor og far. Mor og far kan ikke kommunikere, fordi de kan ikke dansk, og de har 9 børn, og 8 af dem bor ved mor, og alle bor ved far, og kommunen siger, far, du er ikke til at være far, men Ali siger til mig under 3 børnesamtaler, han vil ikke hjem til sin mor, og jeg lover Ali, hvis ikke du vil hjem til din mor, du fortæller mig det her til, så skulle du hjem til din mor. Så jeg er nødt til at forklare sagsbehandleren på, at du kan ikke flytte Ali hjem til sin mor, fordi det vil han ikke. Så du er nødt til at afholde en børnesamtale, den er ikke afholdt nu, det er 3 måneder siden. Og jeg vil selvfølgelig have, vi prøver det hele det her statsforvaltningsregime med, og så ansøge om at få forældremyndighed, fordi vi er nødt til at få Ali ind til børnesamtalen. Og der ligger den så og florerer endnu, den her. Men Ali er jeg bekymret for, fordi Ali er 9, og Ali han er ved at blive smidt ud af sin skole, fordi han slår på de andre børn. Og når jeg taler med Ali, det tager 2 sekunder for at få åbnet Ali op, som elsker mig, og kommer ned med en stor buket blomster, og Ali han er ked af det, fordi mor og far er ikke søde ved ham, og de er ikke søde i det hele taget, og der er meget larm og ballade, og jeg spørger mig, er det derfor, du slår de andre børn? Og det er det selvfølgelig. Det, der er meget ulykkeligt, det er i en anden sag, der har jeg Abdul, og Abdul, ham har jeg lige haft med, har vi lige været i retten med. Vi fik godt nok straffen gjort betinget. Han har stået til, han har lavet 3 røverier. Og Abdul, han er 16, lige fyldt 16, han var 15, da han kom ind til mig om de her 3 røverier. Og et eller andet sted, så er han bare næste skridt, fordi det er lidt det samme med hans familie, men nu er jeg bare taget skridtet videre ud. Så nu kan jeg så prøve at få hans straf betinget ved at forklare, at Abdul var begyndt i skole, at Abdul var flyttet fra en kommune til en anden kommune, at Abdul havde gjort alle de her ting for at blive bedre. Han havde taget konflikthåndtering og alle de her ting, men vi ved godt på kontoret, at det er ikke sidste gang, vi ser Abdul. Han kommer selvfølgelig igen, fordi han har ikke noget på den måde at gå op i. Det kan godt være, at vi har fået ham ind i en skole, det gjorde vi, fordi det var et godt argument i retten, ikke? Altså, det er det jo. At han gerne vil resocialisere sig, men den skole er nøjagtigt lige så elendig til at varetage Abduls udfordringer, som alle de andre har været. Så det triste ved det hele er, at vi redder ham den her gang, og han skal nok komme ind igen, og så må vi så se, hvad det så bliver til. Så det er min holdning til det. Ja. Nu er du både jurist og menneske. Har du noget som helst bud på, hvordan man kombinerer enten sund fornuft og paragraf med det at behandle mennesker? Hold da op, det var et enkelt spørgsmål. Nej, ja, det er præcis. Jeg vil sige sådan, at paragraferne, vi har fået vedtaget nogle ganske fine ting, og serviceloven er fin, barnsreform er fin, og alle de her ting. Det, de foreskriver i de her paragrafer, det er, at man skal høre, man skal lytte på børn, man skal tage børnene til samtale, man skal lave de her undersøgelser i hjemmet for at finde ud af, hvad er det for nogle udfordringer, I har for at sætte ind. Så det, der egentlig er, det er, at du kan sagtens kombinere jura. Juraen fungerer fint, der skal ikke ny lov til, der er lavet det og vedtaget det, der skal. Vi skal bare have de mennesker, der sidder og navigerer og agerer under de her lov. For eksempel sagsbehandleren til at forstå ved service. Det er jo forfærdeligt for mig, der skal ringe op til en sagsbehandler. Altså, mit tidligere kontor, der gjorde vi sådan, at vi åbnede døren ind til mit kontor, så alle kontoret kunne høre, hvordan man sætter en sagsbehandler på plads. For jeg må starte med at fortælle nærmest, hvad serviceloven var, eller er, og forklare hende, hvad det er, hun skal stille op med de der paragrafer, forklare hende, hvordan hun skal tage en børnesamtale. Jeg kan høre, at de stadigvæk tror, de der sagsbehandler, man skal skåne børn under 12. Nej, det skal man ikke. Børn har en udmærket holdning til, hvad de kan lide og hvad de ikke kan lide. Helt ned i en alder af 5 år kan du godt, hvis du er uddannet til at tale med børn, finde ud af, hvad er det for noget, lille Emil han ikke kan lide, og hvad er det, der foregår, hvorfor tisser Emil i bukserne og alle de her ting. Så skal han sgu nok svare over en periode, men at tage sådan en kvarter ud i SFO'en, det får du altså ikke nogen svar ud af. Så jeg tænker lidt, at først og fremmest skal vi i hvert fald have uddannet de her sagsbehandlere til en tidsvarende uddannelse, og jeg ved ikke, nu sidder jeg ikke sagsbehandler nu. Jeg skal ikke alle over en kamp, men de omstændigheder, man arbejder under som sagsbehandler, kan man jo regne ud. De fleste fornuftsmæssige mennesker, de har jo sagt deres arbejde op. Sådan tænker jeg, for det er ikke til at arbejde under de der forhold. Så det er sliderne og ildsjælene, der er der, og så er der de udygtige. Så på en eller anden måde, så skal vi også have gjort det til et appellerende sted at arbejde, og gjort det til et sted, hvor de dygtige mennesker gider at være. Fordi det er også det, der er problemet. Så ja, det er sagtens lidt det kan det. Ja. Ja. Først og fremmest så vil jeg gerne rose dig for at bringe din historie på.
Din og min historie ligner meget hinanden. Jeg blev fjernet i 3. klasse og fik det her stempel ADHD. Senere hen var der en dygtig læge, der kiggede på mig og siger, ADHD, det er omsorgsvigt. Og det tror jeg generelt er problemet i dag med de her mennesker. Der sidder nogle mennesker, som skal diagnosticere de her mennesker, og kan de bare få den her ADHD-diagnose ud af vejen, så skal vi ikke tænke mere på det. Giv det noget Ritalin, som de nu skal have, og så er det det. Mit liv, det har jo ændret sig på mange punkter, og det gik både op og ned, nu er det heldigvis, kan man sige, gået op igen. Men jeg tror, det er vigtigt, at netop du kommer ud med din historie og fortæller det her, og alle de folk, som har været et eller andet form, hvad kan man sige, for misbrug, eller uanset hvad det så er, komme ud og fortælle det her, fordi der sidder altså nogle mennesker, som kun tænker i tal, journalnumre og alt muligt andet, som Per han var inde på, da han holdt sin åbningstale, som vi vil kalde den her, hvor han snakker om, at vi vil ikke lave skattelettelser. Nej, hvorfor skal vi have de her skattelettelser? Kig nu på de her mennesker. Lad os nu få nogle penge til de her mennesker, så vi kan hjælpe alle de her mennesker, børn og unge, så de ikke går hen. Altså, der er så mange misbrugere, der er så mange børn, som du siger, med forældre, der kæmper, fordi de af en eller anden har fået en eller anden åndssvag diagnose på et eller andet tidspunkt. Jeg kæmper selv for min søn, jeg kæmper selv med, at jeg har en gammel journal, hvor der står her, selvom jeg står med en ny, så siger de til jamen dengang, så har du fået, så har du det, og så har du det. Man kigger ikke med individet, og man kigger ikke på børnene, man kigger kun på det skide paragraf, og så de her mennesker, som egentlig gerne vil det her. Jeg har mødt pædagoger, som virkelig har vildt det her, som virkelig har, jeg har 3 pædagoger, som jeg den dag i dag stadigvæk ser helt tilbage fra, jeg var et lille barn, som stadigvæk, men altså, de har opgivet det her, fordi hver gang de kommer ud et eller andet sted, og har påpeget et eller andet, så er der siddet en eller anden gammel pædagog, der siger, men vi skal bare have, og så skal vi bare ud, ikke? De mennesker der, de skal ind over, altså vi skal holde op med den der tænkning. Og derfor vil jeg bare sige, at du skal bare fortsætte med. Tak skal du have. Jeg vil lige sige noget til det, du siger, fordi det er jo lige præcis det, der sker i Huset Zornig, det er og tænketanken. Det er simpelthen fordi os, vi er 5 mønsterbrødre ud af 100 mennesker, men også med hvad kan man sige, at vi har noget at bidrage med fagligt også, at det ikke kun er fordi vi er mønsterbrødre. Men det, som rigtig mange mennesker er blevet rigtig træt af, det er, at du ramler hovedet mod mur, du kan være nok så dygtig, ligesom der er virkelig dygtige sagsbehandlere, men hvis du går ud og laver dine sagsbehandlergerninger, og du kan se, at den her familie trækker til de ting, og du går tilbage til din borgmester og siger, der er ikke flere penge, det er jo noget med pengene at gøre, det kommer til at koste rigtig mange penge, og vi får ulykkelige borgere, men ramler du hovedet ind mod mur nok mange gange, så kan du bare ikke arbejde i det længere, så er du smuttet. Og det er også derfor, Lisbeth, hun går rigtig meget op i det her i tænketanken, at vi laver prøver og så vise. Fordi så må vi agere, lade politikerne om deres og kommunerne om deres. Så tager vi i tænketanken og Huset Zornig og gør nogle ting, så vi kan vise dem, at det er sådan her, vi skal gøre. For der skal faktisk ikke særlig meget til. Jeg kan fortælle dig, Lisbeth, i dag, sammen med hendes søster, Bettina Smed, der også er mønsterbryder, er i Aalborg for at hjælpe Brønderslevmoren på plads. Fordi Brønderslevmoren, hun er nemlig blevet løsladt, og hun er meget nem at have. De fleste mennesker hader hende. Hun er fortsat et menneske, som også er lille omsorgsvigt, der faktisk har haft en opvækst næsten tilsvarende Lisbeth på Lolland. Og her har hun så gjort til et monster. Man kan jo godt forestille sig, hvordan det så må være, når du bliver løsladt. Hun står løsladt til ingenting. Hun har ikke noget sted at bo, hun har ikke et køleskab, hun har ikke noget som helst. Hun har til gengæld en masse børn, som hun skal have samvær med en gang imellem. Det er godt nok kun 2 timer. Det har Lisbeth også været den, der har taget bilen fra København og kørt til Aalborg hver 14. dag, for at hun kunne se hendes børn, fordi det har hun nemlig heller ikke sørget for. Så på den måde kan man sige, at jamen, der ligger fandme meget arbejde i at skal gøre det rigtigt, men vi er nødt til at gøre det, fordi alt andet er bare en hån over for mennesker. Og når så forhåbentlig nogle af de her projekter lykkes, så kan vi så sige til, fordi lige i øjeblikket er kommunerne meget sådan, vi gider ikke have mere, vi er ikke sikre på det der 10 familier, så nu må jeg stoppe. Så okay, vi er on our own, men så vil vi også glæde os til at vise, at det her, det kan sgu sagtens fungere. Bare der er de rigtige knapper til, og Zornigfonden er stiftet, fordi jamen, den ganske almindelige dansker, det kan jo gå galt, bare køleskabet går i stykker. Du har ikke råd til dit køleskab, ergo får du ikke handlet mad. Får du ikke handlet mad, så får de børn ikke mad. Så her er et køleskab, eller at børnene kommer ikke i skole, for der er ingen cykel, og der er 20 km til skole. Jamen altså, her er en cykel, og så kommer de i skole. Altså, det er de mindste ting, ikke? Og så selvfølgelig en masse psykologbehandling, fordi alt det der med medicin og det ene og det andet, og misbrug er også mange gange et udtryk for at medicinere sig selv. Måske skulle man i langt højere grad sørge for også alle mine børn i en serie, der er ingen af dem for psykologhjælp, og det er det, de skal have. Det er det, de har behov for. De skulle ikke have behov for at blive adfærdsreguleret eller sat i skammekrone, vi kommer op til rektor hver eneste dag. Jeg fortæller de alle sag, der går far med.
for at han ikke bliver smidt ud af skolen. For der er nemlig en anden skole, der kan tage sig af en 9-årig dreng, der slår på de andre børn, som i virkeligheden er den sødeste dreng. Men hans far er nødt til at køre op på skolen hver dag i alle frikvarterer og sidde og lade i hånden, for at være sikker på, at hans dreng ikke bliver smittet. Og hvad skal han så? Så det er sådan set omstændighederne derude. Er der flere? Ja, jeg vil også lige sige tak for din foredrag, det ligner også mig og min. Jeg var dog ikke så heldig, at jeg blev tvangsfjernet, men måtte klare mig selv. Men jeg vil lige komme tilbage til det der med lovgivning, fordi der må jo være noget holder alligevel, fordi jeg oplever her for, ja, det må snart være 12-13 år siden, hvor jeg havde en nabo boende ned under, som faktisk mishandlede sit barn. Og faktisk i den grad, man kunne se på barnet, var helt bleg og tynd, og man kunne faktisk høre i lejligheder, mommy, please don't hit me, og ting fløj rundt. Og jeg må tage mig lidt sammen, fordi det er jo lidt svært at ringe til kommunen og tage det der ansvar som medborger og gøre noget. Og da jeg så endelig havde taget mig sammen og nervøst trykker på knappene som helt og snakke med kommunen, så fik jeg faktisk det svar, der hed, jamen vi kender godt den familie, og vi er selvfølgelig også rigtig ked af, at det foregår, men det nytter ikke rigtig noget at gøre noget. Fordi når vi sender en brev til dem og går ind i sag, så flytter de til en anden kommune, og så kan vi gøre noget med herfra. Så hun kunne sige faktisk på sin computer, at de havde flyttet, du kan også huske dem, Danmark rundt. Og så blev de selvfølgelig kontaktet igen, fordi nu havde jeg ringet ind, og de blev jo nødt til at gøre noget. Og det blev så til et brev eller en eller anden telefonisk kontakt. Og så gik der, tror jeg, 2 måneder eller 3 måneder, eller hvad det gik, så flyttede de til Roskilde. Og så det sidste, jeg hørte, det var, så flyttede de til Helsingør, og det aller sidste, jeg hørte, så flyttede hun tilbage til USA, ikke? Men der må jo være noget rolle i lovgivning, hvis man flytter rundt. Det har du også ret i. Ja, altså når jeg siger lovgivning holder, det er sådan set mest for at lade folk forstå, at det er ikke fordi, vi har brug for en stor revision på det lovmæssige område, fordi at der er små huller, dem som vi har repareret. Der er blandt andet nomadefamilierne, dem der kan tage sig, vi lige snakker nu, når de får sprækket der stort, så det næste kommune. Og der er ikke nogen, der følger dem, og dem har vi jo også masser af, der er rejst rundt, og vi hører om det her problem. Så det skal der selvfølgelig, det er, tror jeg også, at Karen Rie Hækkerup er opmærksom på. Jeg synes jo, at det er sådan set ikke for at ansætte mig selv i de her sager, det kan godt lyde sådan, men noget andet er den her retsusikkerhed med, at hvis du var tiltalt i en straffesag, nogen kommer og siger, at du har slået ind og den igen, så får du selvfølgelig en advokat. På det her område, der får de her familier, det er kun i den lille bitte situation, når dit barn der er truffet afgørelse, der er skrevet ned på papir, at du skal have tvangsfjernet dit barn, så kan du gå med i. Der er ingen timer til at rådgive familien, hvordan kan vi bede kommunen om at få noget børnefaglig undersøgelse. Alle de her ting, det er der heller ikke til. Så der består en kæmpe retsusikkerhed for borgere, fordi sagsbehandleren med en 3,5 år lang uddannelse, altså jeg plejer at sige, det er jo helt bemærkelsesværdigt, at dommere, der er uddannet i rigtig mange år, har rigtig meget erfaring, de kan godt sidde inde i retssagen og så træffe afgørelser hen over borgernes hoved, ikke? Og så har du rekursinstans, så kan vi anke det til næste. Men sagsbehandleren, hun kan sidde op på kommunen, og så kan hun bare træffe afgørelser, uden nærmest at have mødt barnet, hun har ikke spurgt barnet, eller familien som sådan. Det er, hvad hun ved på overfladen, og så træffer hun afgørelse, så er det sådan. Og mange borgere ved slet ikke, hvad det betyder at få en forvaltningsretlig afgørelse hen over dit hoved. Så på den måde er der huller, jo det er der. Og Karen Hækkerup er også opmærksom på, at der er særligt med de her nomadefamilier, du taler om. Ja, det går selvfølgelig ikke. Nej, der går meget tabt. Og særligt når en kommune har observeret en familie over en lang periode, så ingen viden, så rejser de, men det bliver ikke overleveret. Så kan de starte forfra. Det er først, når der er en nabo eller en der ringer. Ja, og det er først, når de har observeret, at barnet er udsat for de her ting, og så er skaden sket. Så kan man så alligevel undersøge, at sådan en børnehave ikke tager sig af det, ikke? Fordi man kunne ikke tydeligt sige på det barn, der var noget frygteligt galt. Og der sad en i mave, ikke? Så det var virkelig den der... Ja, men jeg kan sige noget andet. Det, der er forfærdeligt, det er, når man går til politiet. Altså kommunen ved vi vist alle sammen, det godt kan være lidt udygtigt. Ja. Men jeg har et hav af gange været med mine klienter med nede ved politiet for at anmelde et strafbart forhold. Og det skal man også gøre, hvis man skal argumentere i statsforvaltningen, fordi de får også masser af beskyldninger om det ene og det andet, som ikke er korrekte. Når jeg så ser en sag, hvor jeg graver i sagen og kan se, at det her det er fuldstændig underbygget. Det er kriminelt, det der foregår. Nu går jeg med derned til politiet. Jeg er nødt til at sige til mine klienter hver gang, det bliver en forfærdelig oplevelse for dig. Fordi du tror som borger, når vi kommer ned og fortæller, at mor tror med at for 18. gang og slå sig selv og barnet ihjel, eller morfar misbruger det her, hvad det kan være. Så kommer man ned til politiet, så tænker man så nu, og det er jo straks og uden varsel og alt muligt. Men det er det ikke. Jeg har siddet og diskuteret med politiet, fordi de reagerer ikke. Nogle gange vil de slet ikke tage det ind som en anmeldelse. Altså, du skal stå med nærmest lige i hænderne, før de vil gøre noget. Og det synes jeg er forfærdeligt, fordi dem skal vi jo stole på som dem, der skal passe på os.
Og der kan jeg sige, at mange mister deres retsfølelse, når de kommer ned og sidder. Det havde man ikke regnet med. Det har jeg i hvert fald heller ikke. Jeg synes, det er forfærdeligt. Ja. Hvis du skylder 7.000 kroner i en kommune, så kan du ikke flytte fra kommune til kommune. Det kan de se på skærmen. Ja, selvfølgelig. Det kan godt. Men far har det. Så skal ikke sådan noget, vel? Nej, Det gør også ved regner. Ja. Det er regner. Det er det er ikke selv. Og nu snakker jeg om politiet. Ja. Altså, jeg havde selv min datter udsat for sexchikane. Så kører jeg også ud og melde det. Det var for øvrigt en bagermester, det er så lige meget. Men så kører jeg ud og melder det, og så siger han til mig med tingene, jamen jeg har ikke ressourcer til at køre ud nu. Så siger han, det er også lige meget, det klarer jeg selv. Altså jeg skal nok finde ham, jeg håber bare, I gør det, før jeg gør det. Han stivede mig fuldstændig i stolen, ikke? Og så blev jeg lige kaldt 2 mænd, og så kørte de ud. Fordi ellers var der ikke sket noget. Det er skrækkeligt, men altså. Ja. Men politiet er blevet metaltrætte. Det er sådan, jeg kan opfatte det. Fordi så der er flere betjente, der har sagt sådan til mig, prøv lige at høre her. I formiddags, der havde vi en sag ind. Det var siger det så. I formiddags havde vi en sag. Det er ikke den her sag. Det gør ikke det mindre strafbart, det der foregår i denne her sag. Og tit så er det sådan, at som jeg også har sagt til politiet, prøv at høre her, hvis det var en indvandrer og en rocker, der stod hernede og diskuterede, så tog hele bandeenheden ud på 3 sekunder. Ja. Nu sidder jeg og fortæller dig om noget, der foregår i et hjem, hvor alle straffelovens bestemmelser om vold, voldtægt og anden kønslig om, hvad du kan finde i straffeloven, som bliver overtrådt i det der pågældende hjem, og det gider du ikke gøre noget ved. Og det gør de bare ikke. Altså, jeg tror, jeg har fået gennemtrummet en anmeldelse et par gange. Resten af gangene har vi fået dem til at tage notat, så vi kan sige ned i statsforvaltningen. Fordi ellers når vi kommer til statsforvaltningen, når vi kommer med de her postulater til, jamen hvorfor ikke været med politiet? Og så kan vi sige, det har vi jo også. Ja. De har godt nok ikke taget, jeg plejer ikke at nævne detaljen vel, at de har ikke engang taget ind som en anmeldelse, men vi har dog trods alt været nede og ringe på og gjort, hvad vi kunne. Så, ja. Ja. Ja, altså, som du sagde, vi har jo lov og paragrafer, som i og for sig kan kontrollere det hele. Problemet er jo, at vi alle sammen er blevet maskiner. Som Monika Rittervald engang sagde, fremtale fremmer forståelsen. Vi skal tale sammen, vi skal ikke tale til folk, vi skal tale med folk. Og vi skal tale med folk, vi skal gå til kernen i stedet for at medicinere folk. Altså vi pacificerer folk i dag, i stedet for at aktivere folk. Det er sådan nogle budskaber, vi kan bruge politisk for at samle det hele her. Vi skal jo finde nogle budskaber, som vi kan sende ud i æteren, ikke? Og det drejer sig simpelthen om, at vi sætter mennesket i centrum, taler sammen. Vi kan ikke engang tale med naboen mere. I dag skriver man gennem advokater for at tale med naboen, ikke? Jamen, det er jo glad. Vi har simpelthen for travlt. Problemet er, at vi har for travlt. Så vi skal have mennesket i centrum, og vi skal tale sammen. Det skal fremelskes. I dag, der tager man tør heller ikke tage beslutninger i kommunen, man sender bare sagen videre. Hvor de skal altid tale med leder. Altid tale med leder. Jeg har så også fået brev fra leder, der siger, jeg har fået besked om, at sagsbehandler sådan og sådan, at jeg skal ringe op. Jeg synes ikke, der er noget at drøfte, så jeg vil ikke tale med dig. Og så der har vi respektfuldt, fordi når jeg går med borgere ud, og det er så, kan jeg sige, det de sagde jeg ikke for en krone for, men vi tager det hjemme væk. Jeg har Anja for eksempel i sidste uge, forrige uge, hvor vi var til møde i kommunen med en af mine små piger. Jeg kalder hende Mønsterbrød, det bliver hun i hvert fald. Hun er anbragt 23 steder, og hun er 16 år. Og det er en forfærdelig historie, hun har, hende lille pige her. Jeg tager med hende og hendes mor til møde ude i kommunen, og der sidder både 2 sagsbehandlere og lederen derude. Og de kan godt se, at det er ikke smart, det der foregår. Jeg kommer med mit budskab, og vi drøfter frem og tilbage, for vi skal også have et netværksmøde, så vi kan få alle ind over det sådan et møde her, og finde ud af, hvad er hendes ressourcer og de her ting. Der er fokuseret de konstant på, hvad er hun ikke god til, og hvad kan hun ikke. Hun er nødt til at forvente billedet, for alt det, de taler om, det ligger lang tid tilbage. Det er slet ikke tidsvarende. Hun har sagt, hun har gjort alt, hun passer sit arbejde til punkt og prik, som hun selv siger. Og det, der var faktisk var aller værst, det var jo, at mødet, synes jeg, forløb som normalt, egentlig, når man går møder en myndighed og skal sidde og samtale. Men det der var, det var, at mor og datter var fuldstændig chokeret, der gik derfra. Og sådan er de aldrig blevet talt til før. Nej, de plejer at blive talt til, som om de er dyr, som om de ikke forstår noget som helst, som om de bare skal rette ind og bliver ved med at fokusere på mors udygtighed som mor og i det hele taget fastholder dem i at være udsat, i stedet for at skrue lidt. Og jeg har altså kun været i det her barns liv meget kort tid, og der er sket så meget med hende, så det er helt vildt. Så jeg kan ikke forstå, hvordan det kan være så svært, når man uddanner til det. Jeg forstår det. Nej, det er det så heller ikke, nej. Vi har på det. Er det 5 timers undervisning i samtale? Ja. Hold da op. Ja.
Jeg tror heller ikke, det kun er en uddannelse, det kræver. Det må også være, hvad man selv er som person, fordi jeg kan gå 3 år til uddannelse og lære, hvordan jeg skal tage til folk, og hvordan man skal gå, ikke? Hvis man ligesom ikke har det sådan inde i sig selv, ikke? Det er du ret i. Det er der, jeg tænker, så bliver det meget firkantet, ikke? Ja. Dem, der føler for meget for det her, det er dem, der ikke kan holde til at være i det, fordi det er for svært. Så det er maskinerne, vi har tilbage, fordi det er dem, der kan gøre det. Ja, det er dem, der kan holde. Ja. Det er helt sikkert. Jeg kan godt høre, hvor meget er værdipolitik i det her? Det er et stort bredt spørgsmål. Ja, det er også et bredt spørgsmål. Fordi det er jo sådan set, altså, det vi jo egentlig er optaget af, det er egentlig værdimæssige udgangspunkt. Ja. Skulle man leve op til international børnekonvention, bare almindelige menneskerettighedskonventioner, som jo egentlig var det, der ramte om det, dengang vi etablerede civiliseret samfund. Hvis man nu skulle leve op til dem, kan man så sige, at Danmark i dag er et uciviliseret samfund? Vi er lige dumpet børnekonventionen, kan jeg sige. Vi er lige dumpet med i EU, som det eneste land. Man tror, at vi er forgangsland for alt. Nej, det er vi ikke. Vi er dumpet. På alle mulige områder er vi dumpet børnekonventionen, børns rettigheder. Vi efterlever ikke. Og det er de så også kommet med en masse vink og forslag til, hvordan vi kan efterkomme. Så man må sige, at om menneskerettigheder, der er næsten ikke den skrivelse, jeg sender ud til forvaltningen, hvor jeg skal lige det hele, hvad det er overtrædelse af. Barnelov, servicelov, så er det også menneskerettigheder. Fordi det er jo også menneskerettighederne, der bliver overtrådt der. Og er det børn, så er det børns rettigheder, der bliver overtrådt. Så ja, det er meget værdigt. Der er brug for et parti, der gør noget med det. Næster? Ja. Du nævnte det der med, at de få linjer, der står i retsfunktionen, det er rigtigt. Og inden med. Og at det måske var uddannelse til sagsbehandling. Nu tænker jeg også, jeg tænker også sådan lidt pragmatisk. Var det ikke nemmere at plante sådan nogen som dig oppe i toppen, og så lade det forringe sig ned, frem for at så falde ned i bunden? Dejligt forslag, dejligt forslag. Kan jeg huske noget? Ej, men jeg tror, at det der er galt, det der går galt, det er også derfor, jeg vil ind til Karen Hækkerup og tale med hende, fordi de sidder ligesom i sådan en boble nogle gange, og de vil gerne gøre det rigtigt, men de har ikke nogen fornemmelse af, hvad der foregår derude. Altså man kunne også fornemme på det, som Karen skrev til mig i hendes indlæg, hvordan hun havde ændret på de her ting, at hun havde slet ikke en fornemmelse af, at det der det er ingenting, ligesom hun havde sat 315 millioner af nu i overgrebspakken til det her område. I 315 millioner kroner. Nu hører her, i Esbjerg Kommune er der over 2 år steget bare på underretningerne 273% stigning i underretninger. Samtidig så vedtager hun overgrebspakken, der skal handles inden for 24 timer. Jeg tror ikke engang, de der 315 millioner, de står til i Esbjerg Kommune. Så det er sådan en lappeløsning, uden egentlig at røre ved det store område. Og jeg kunne også høre på det der holde kæft-møde, at jamen, vi har da gjort noget. Og man sidder heller ikke over for en minister og siger, hold nu op, det er fandme da ikke nok. Altså, men jeg takker, okay, det er også fint dejligt, vi skal uddannes bedre. Og så ville jeg egentlig have nævnt, og så var der galt med dit og dat. Jeg besindede mig lidt og tænkte, det er alligevel ikke sidste gang, vi kommer til at tale med hinanden. Så det var sådan et vældig stemt møde, men der er meget mere at gøre, fordi de har nemlig en fornemmelse af det. Og det var også derfor, det var rigtig fint for mig at fortælle det. Det hele er faldet rigtig godt i tråd. For det første er det faldet rigtig godt i tråd med hele den her revision af møderliste på det tidspunkt, som jeg gør. Og at der er så mange stemmer for det her med, det var du også inde på, hvorfor skal flere og flere fortælle deres historie. Det sagde jeg også i radioen forleden dag, og der er nogen, der har kompromitteret det. Hvorfor? Jeg siger jo, fortæl historien. Vi skal have flere til at fortælle historien. Alle skal fortælle historien. Og så er der nogen, der skriver til mig på Facebook, er du også sikker på, at det er godt, at folk graver op i det? Selvfølgelig skal historierne fortælles, fordi det er det, der fortæller, hvordan systemet det behandler mennesker. Og vi tror måske, at det er kun lige Rebild-familien, det er kun lige mandfamilien. Nej, det er alle steder, der sker de her ting. Og det er en meget større udstrækning, man regner med. Så politikerne, de kan stå og pikke derinde om, at det hele det er fint og fornemt. Nu har hun også vedtaget de der ting, samtidig med, at borgerne nu begynder at råbe og skrige om, hvordan det ikke fungerer. Og Lisbeth har jo også et radioprogram, der hedder Sorning Zone, hvor hver uge kommer der en ind og fortæller sin historie. Når vi har fortalt de historier, som egentlig er værd at fortælle, kan man sige, for vi er også nødt til dem, der kan fortælle mig som rent mønsterbryderne, ikke? De andre har det sgu for dårligt til at komme derind. På et tidspunkt så inviterer hun også politikere ind, og så vil de få lov til at sidde og svare lidt på, hvad det egentlig er, vi ser. Fordi det er jo et billede, som er realiteten, desværre. Hun har bare selv kommet fra Kirke. Jamen det kunne hun jo gøre for. Hun kommer jo. Det kunne hun jo gøre for. Inge-Marie og så Jan, det er vores 2 næstformænd i øvrigt. Vores politisk næstformand og vores organisatoriske næstformand.
Og så tror jeg, vi runder af efter. Og tænker på, at der er jo egentlig ikke nogen måder, budskabet kan, altså kommer det frem, så er måden, det kommer frem på, det kan komme frem på både ved at fortælle historien, men jeg synes egentlig ikke, at vi skal smide regnearket helt ud, fordi du sagde også, der var en film. Ja, den hedder Bundlinjen, og I skal gå hjem og se den. Den er... Og det kunne jo være ret interessant, når man skal argumentere over for de her mennesker, som netop ikke kender historien, ikke har boet et sted, ikke har været udsat. Altså, man må give dem det credit, at det kan være svært at finde ud af, hvordan de her familier fungerer. Men tal kan jo bruges som en argumentation. Og det er bare dyrt for samfundet at have en hel masse unge børn, som er født velfungerende, født med ganske almindelig intelligens, men de skal bruge så meget krudt i deres opvækst og i deres ungdom på at komme igennem deres barndom og deres ungdom, at de ikke er modtagelige for læring. Altså lige for øjeblik, så er vi jo sådan indrettet, at vi tænker meget i, jamen, hvad kan vi få ud, og vi skal gerne have nogle flere. Men her der er virkelig skattekroner at spare, tænker jeg. Så den del kunne man også sådan lidt koldt, kynisk tale for, at her, det er jo misbrug på alle personer. Det er misbrug af børnene, at man ikke giver dem de chancer i livet, de skal have, fordi vi ikke ser problemerne. Og misbrug af de skattekroner, som folk tjener og synes, at de faktisk betaler og gerne vil betale for, at samfundet kører. Vi vil jo gerne betale for, at vi har et velfærdssystem, som netop tager sig af de her børn. Men jeg er da ikke interesseret i at skulle stå eller sidde og høre, at de bliver bare smidt ud. Sidder jeg og tænker lidt på, når jeg hører din historie. Ja, så Excel-arket kan vi måske godt bruge alligevel for at... Det var også der, hvor jeg startede med tallene. Jeg startede med tallene for egentlig, at man skal forstå, at det her det er ikke bare sådan, jeg kommer og fortæller en historie, det er også rigtig skidt, og så det ikke. Det her det er det, det koster for dig og mig og alle sammen. Men det første er, som jeg også vil hypotese indledningsvis, det er, at brændte børn, de brænder videre. Og når de brænder videre, så kan vi jo godt regne ud, at så skal vi mange generationer ud, for det bare koster kassen det her. Og et tvangsanbragt barn, eller et anbragt barn ude på hjemmet, koster i snit 1,2 millioner. Jeg vil sige, at i mit tilfælde, i min familie, kunne man godt, måske, nu er jeg meget, meget glad for at komme på døgninstitution, men det var jo kun, fordi det virkelig var forfærdeligt derhjemme. Hvis nu de 1,2 millioner var blevet brugt på at hjælpe min mor og mig, at min mor fik noget hjælp, at min mor kom i behandling, og i det hele taget fik måske en stykke kontaktperson, hvad ved jeg, så var det jo brugt meget bedre, anvendt meget bedre. Og så er det slet ikke sikkert, at de skulle bruge de efterfølgende udgifter på psykologhjælp, at min mor havde fået selvmord, hvad ved jeg, eller systemet skulle betale for min mors begravelse, for der var ingen penge. Og sådan kan vi blive ved. Der er jo rigtig mange penge at spare på det her. De skal lade være med at sige, at men det er fordi, vi har ikke penge nok, men det jeg er bare nødt til at sige, det er jo ligesom tis i bukserne, og det er det bare. Det skrev jeg også i politikken, at det dur ikke, fordi vi sparer penge nu og her, men det gør vi jo ikke på sigt, for de kommer på overførselsindkomster. Det er bare, hvad vi mister i skatteindtægt, fordi de ikke tjener deres egne penge. Hvad med misbrug, hærværk, altså de kommer til at sidde i fængsler. Det er jo ikke eneste omkostning, der er ingen indtægt på det der, og så skal vi bare tænke på os, og så er de lykkelige. Prøv nu lykkelige, de her mennesker, det er jo også forfærdeligt. Jeg tror lige, det var der, og så Jan, og så tror jeg, vi runder af. Ja, det var sådan en lille kommentar omkring det her med regnearket også. Der er jo ingen tvivl om, at den giver den rette indsats på det rette tidspunkt. Der sparer samfundet en rigtig masse penge på sigt. Derudover et af problemerne også kan være, det er jo det kommunale selvstyre, som er en telefon i alt det her. Der sidder en masse lokale politikere, og skal sidde og bevilge nogle penge, og det er jo dem, som der styrer, hvor meget sagsbehandlerne. For sagsbehandlerne får i dag rent faktisk pålagt, at de må ikke bruge mere end sådan og sådan og sådan. Ja. Og når det lige pludselig er økonomien, der styrer det på den vej, så kan det godt være, at der sidder nogle meget entusiastiske sagsbehandlere, og gerne vil give det bedste. Men det kan ikke være, fordi der sidder nogle politikere. Det kan være Borgmann Hansen, som overhovedet ikke kan forstå, at det kan koste 100.000 at anbringe et barn om måneden. Så
der er nogle ting, der sådan på det helt overordnede plan, man bliver nødt til at gå ind og arbejde med, før at man går helt ned i det, der siger regneagtigt. Der er nogle beslutningsprocesser. Det der med at lave et stort statsligt enkelt organ, som sørger for anbringelser og enkelte barn og sådan noget. Jeg ved ikke, om det er det, men i hvert fald skal man ind og kigge på vores systemopbygning i forhold til Christiansborg og så de lokale politikere, for det er to vidt forskellige verdener. Og før man går ind i det, så bliver det sgu svært. Det er jeg helt enig i. Jeg har også Information kontaktet mig for nogle måneder siden, for at bede mig at kommentere på, at Aarhus Kommune nu havde lukket halvdelen af deres opholdssteder. Og det, jeg skulle kommentere på, var ikke så meget det er der masser, der har kommenteret på, men det var mere det, hvorfor Aarhus Kommune nu var så ærlig og gik ud og sagde, at vi har ikke flere penge. Før i tiden, når man lukkede sted, så sagde man, at de er ikke dygtige nok. Man var ikke sådan åben omkring, der ingen penge var. Så det er udtalt til Information, og hvorfor jeg troede, at nu var man så ærlig. Fordi at kommunen er også nødt til at appellere nu til Christiansborg og sige, prøv at høre her, det duer ikke det her, vi har ikke penge til det. I mange år har det været tabubelagt, og de er måske gået igennem så lidt. Nu bryder de her sager ud, og rapporterne bryder ud, og det er i det hele taget vidner om kaos. Så nu kan det lige så godt være ærligt at sige, at det er penge, der mangler. Det er der bare ressourcer, og det må politikerne så tage sig af. Og det gør de altså ikke med de der 305 millioner. Det er godt nok næsten en hån, synes jeg. Men det kunne være, de 14 milliarder kunne bruges anderledes, ikke? Det er også det. Ja, 14 milliarder er en sindssyg masse penge på det sociale område. Det er jo 100. Ja, men altså, det er jo bare enormt store beløb, der godt kunne struktureres og flyttes på den måde. Og så tror jeg, der vil være en besparelse i det. Det tror jeg også. Jeg tror det, at besparelserne kommer til, det hele bliver finansieret gennem de der ting. Hvis man gør det ordentligt, så forestiller jeg mig også, de fleste tror, at det kommer til at koste rigtig mange penge, hvis vi skal have ligesom have bygget det her op fra ned. Det tror jeg simpelthen ikke. Fordi der bliver sparet nogle penge, og det kan så være, at der kommer udgifter på den anden side, men et eller andet sted, så skal det sgu nok betale sig. Det er bare at træffe beslutningen om det. Det koster bare penge til. Vi skal jo lære med Jan. Ja, den fli, der bliver løftet her, det er et godt oplæg, fordi det, jeg har oplevet, nu er en af de typer, der blander sig, og jeg har en sag oplevet i Helsingør Kommune, hvor jeg prøver at få et barn tilbage til moren. Der er en masse forviklinger, men en af pointerne, det er, at de sagsbehandlere, som har taget beslutningen, aldrig har hverken har mødt mor og barn. Og det, de hører på, det er en far, som har været tvangsindlagt. Det er så typisk. Men han er nemlig hvid, og hende hun er kristen iraner, så det er selvfølgelig hende, der er noget. Der er en masse af de forviklinger. Noget af det, der går op for mig i den sag her, det er, at moren henvender sig til borgmesteren, og han siger, at der må være sket noget forkert. Hun henvender til andre sagsbehandlere, de siger, at der må ske noget forkert. På et tidspunkt, så får de smæk af kommunaldirektøren. Fordi han har jo den princip, at han kører kontraktledelse med sine ledere, og det afklarer, det udvikler sig altid til nulfejls problemstillinger. Det vil sige, at hvis vi ikke lærer vores fejl, så er det kun en, der går ud over, når der sker en fejl, det er borgeren. Fordi sagsbehandleren har ikke lavet nogen fejl, og vi fortæller det ikke til vores chef, fordi så får han ikke sin bonus. Og denne her kontraktstyring er virkelig råd til ufattelig meget omkring manglende læring af de fejl, der foregår i sagsbehandlingen. Så der er mange niveauer, der skal løftes. Men det vigtigste er selvfølgelig at fortælle sandhed og takbryg. Jeg bliver ked af det, fordi at de bekræfter mig bare, at det lille billede, jeg har af min verden, den er helvede stor og overkommelig. Men tak fordi du gør det. Jeg synes, vi skal give Gry en kæmpe klap. Nu er du fra Vestjyde, nu fra den ene Vestjyde. Noget vi sætter pris på, det er madpakker. Ja, det er det. Og vi giver slet ikke at høre på Sundhedsstyrelsen og deres anbefalinger, så du får en lille madpakke med hjem. Tak for det. Du skal ikke så langt med, men og så håber jeg, at vi må trække lidt på den gang, mens vi har en fælles sag, kan jeg høre. Det er også et indtryk, jeg har haft. Vi har haft møder også med Lisbeth Zornig omkring netop det at i gang sætte projekter, fordi det er jo egentlig der, hvor håbet er, fordi man kan godt sådan efter man har hørt de her om kommunerne og hvordan svigtene er og alt det der, så kan man godt have sådan en fornemmelse af, at det nytter ikke rigtig noget, og det er håbløst og lorteland og alle de der ting, man kan sige.
Men hver eneste gang, der er nogen, der som Gry, eller som Janne, eller andre, der engagerer sig i de her sager, og går ind og gør en forskel, så længe der er håb. Og det er sådan set, de mennesker, vi ønsker at belønne som parti, det er netop at styrke de ting. Og vi kommer til at sætte projekter i gang, og jeg ved, at Lisbeth og I har rigtig mange projekter i gang, og vi er heldigvis gået enige om at snakke sammen og udveksle erfaringer med det, fordi jeg tror jo også, det er meget det, at vi vil faktisk tillade som politisk parti ikke at være bedre vidende og arrogante, men vi vil faktisk prøve at bruge nogle af de erfaringer til at forme vores politik. Så vi kommer nok til at se mere til det. Og skulle du mange platforme i forhold til at komme ind og møde socialministeren igen, så kan vi også finde ud af det. Det havde jeg også tænkt. Det havde jeg tænkt. Bare roligt. Så vi skal det meget til. Men tusind tak for dit oplæg. Og så er vi faktisk ved at nå dertil, at vi er tæt på vejs ende for i dag. Jeg synes, det har været en totalt fed dag at være en del af. Jeg er så stolt og så glad af alle de her tanker og alle de her planer om at lave parti og alt det, der var på papir, at nu er vi et parti. Nu har vi et parti, med en hovedbestyrelse med vedtægter og principper, og nu er der kun hårdt arbejde. Det er uden doping op ad Mount Everest, det her. Og vi har taget første etape i dag, og når man har fået en god første etape, og det har vi, så er der ingen grænser for, hvor vi kan lande. Men det her parti, jeg er meget, meget fortrøstningsfuld. Jeg er meget mere sikker på, at Demokraterne bliver et parti, som kommer til at præge udviklingen i Danmark i rigtig mange år fremad. Og vi har i hvert fald fået det rigtige afsæt i dag. Så jeg vil gerne sige alle sammen tusind tak, fordi I bruger en lørdag på det. Tusind tak for alle de gode kommentarer, alle de velmenende ord. Men ord er ikke nok i forhold til de udfordringer, der er. Det synes jeg er meget tydeligt, også specielt efter vi har hørt Grys indlæg, så der skal også gerning til, og vi vil være så venlige, at vi tilbyder faktisk platform for, at man kan engagere sig, og for at man kan gøre en indsats i forhold til sine medborgere, og tage ansvar i forhold til sine medborgere. Og der er rigtig mange af jer, der er medlemmer, der er nogle af jer, der er frivillige, nogle er organizers og vil sætte projekter i gang hos os. Er man ikke medlem, er man hjertelig velkommen. Det koster kun 200 kroner for et år. Ellers er man også velkommen til at følge os og deltage i vores debatter på Facebook og hvor vi ellers er. Og en ting, vi virkelig har brug for, det er hjælp til vælgererklæring. Vi skal have 20.000 af dem, og de har lavet det mest byråkratiske system. Men jeg giver ikke pive over systemet. Systemet er, som det er, og vi tager udfordringen, som den er. Men det kræver selvfølgelig, at vi hjælper hinanden med at indsamle vælgererklæringer, så vi kan blive opstillingsberettiget. Og når vi er opstillingsberettiget, så er jeg heller ikke i tvivl om, at vi også kommer ind og kommer til at præge samfundet i en positiv retning. Så det vil jeg gerne give en opfordring til at hjælpe med det, og vi skal bare have jeres adresse, så skal vi nok sende en stak ud til jer. Og så ellers så vil jeg bare sige tusind tak for en rigtig dejlig dag. Kom nu godt hjem alle sammen. Pas nu godt på jer selv og på hinanden. Og hjertelig velkommen til dem, der ikke er en del af Demokraterne i dag. Det kan I bestemt nå, også inden at det her møde er helt slut. Så tusind tak for det, og tak til dig. Thank you.